Morgen gik fra SQ5 til e-tron, til A5, til en op, til en jernhest. Været tæt på Open Gym 8 eller 10 gange. Så var der en, der spurgte, hvorfor at jeg havde været tæt på, men så droppede det. Ja. Mate, vi har 10 års jubilæum. Du havde hvad? Hvornår? Jeg vil aldrig have penge, bliver en stresser. Jeg gider ikke at tænke over penge. Så nu næste mål så at købe et hus. Jeg synes, jeg er det her værd på grund af de her ting. Så jeg vil gerne have 5.000 mere. Mate, vi havde jo ikke nogen podcast i sidste uge. Fordi du var in the States. You were over there. I was over there. Velkommen tilbage. Tusind tak. Vi skal have skudt gang i noget... DN Radio igen. Jeg var der jo lige efter Trump blev valgt. Hvordan var stemningen derovre? Kunne man mærke det ude i... Folk var jo ligeglade. Ej, der var mange steder, hvor der var... at der var sådan nogle plakater og folk, der skildrede med Trump på deres farms og så videre. De var glade? Ja, vi så kun sådan 1 eller 2 Kamala Harris banner på privat property. Ja. Men der var rigtig mange steder, der var sådan noget Trump-vans og sådan noget. Jeg føler også, hans følgerskare, de er dedikerede. Man er en Trumper. De har plakater i vindueskarmene og sådan noget. Man er ikke en Harriser. Det er mere bare sådan en... altså, det er ikke en movement på samme måde, tror jeg. Ved du, hvor mange penge hun brugte Kamala Harris på hendes præsidentkampagne? Nej. $1,5 milliard. Ja. $1,5 milliard på en præsidentkampagne, som hun tabte. Brugte Trump ikke... han brugte mere, end det gjorde han? Nej, han brugte mindre. Trump brugte mindre. No. Yes, og det gjorde han også forrige gang, han vandt. Nå, vildt nok. Jeg hørte... vi hører meget podcast, når vi roadtripper. Og så vi hører en myrdet klassepodcast. Ikke for at lede folk væk fra vores podcast, men vi hører myrdet, eller også så hører vi Her går det godt. De har også været derovre jo. De har lavet de laver jo altid en special, hvor han har været derovre. Der kom han bare lige med det der fakta om $1,5 milliard. Det er mange penge. Det er 10.000 millioner. Ja. Det er virkelig meget. Prøv at høre det. Det kan du sige på for mange valgplakater for. Det er også et stort land jo. Det er et stort land. Og hun tabte. Ja. Der er nogle sponsorater, der er sådan... Altså nogle sponsorer, der har tænkt sådan... det var også lidt træls det der. Med det var sgu træls. De 500 millioner, jeg sprøjtet i, hvor jeg lige havde håbet, at jeg kunne få en plads i Congress, så jeg kunne få indført min egen lille politik. Ja. Det kan folk bare glemme. Det kan de glemme. Nu har vi Trump med Elon Musk som højre hånd. Det skal nok blive godt. Og Dana White som venstre. Ja, wow. jeg fornemmer noget raketter og noget vildskab derovre fra de næste par år. Det glæder jeg mig til. Ja, du er tilbage. Jeg er tilbage. Vi har faktisk lige en nyhed, eller en nyhed. Vi skal gøre lytteren opmærksom på, at når den her podcast udkommer, så er det muligvis søndag eller mandag. Og det er jo sidste dag, potentielt anden sidste dag med vores Black Friday tilbud. Yes. Så det skal vi lige hurtigt fornævnt. Man kan få 3 måneder til halv pris med koden stort BF 2450. BF 2450. Ja. Det er jo... det er så meget, man får. 50% på 3 måneder. 3 måneder. Du kan få et fuldt program / makrocyklus, eller det der svarer til det. Der er også lige kommet en ny cyklus til kvinderne på Glute Build-programmerne, så hvis man er hurtig, så kan man hoppe ind og join den, og så er det fuld fart frem. Ny cyklus til kvinderne. Ja. Den er uploadet. Der er en cyklus til kvinderne. Fuld cyklus. De følges ad. Ja. Men den vil jeg også bare lige kaste out there. Det er sindssygt tilbud. Det er største rabat, vi nogensinde har givet. Spørgsmålet er, hvorfor man er... Altså, man er jo nok medlem i forvejen, tror jeg. Alle er vel en del af Build. Der er jo nok ikke nogen, der lytter til den podcast, der ikke i forvejen er medlem. Hvis du nu tilfældigvis er den ene, der lytter med, som ikke er medlem, så gå lige dem det medlem. Ja, det synes jeg er fedt. Der er et link nede i beskrivelsen. 50% på 3 måneder. Ja, værsgo. Det er flot. Nå, hvad har vi ellers lavet? Vi har ikke set den anden i 3 uger. 4 uger. Sidste gang vi så hinanden var til min fødselsdag. Det var rigtigt. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Tak for det. Det er mig, takker. Tak for fremmødet. Selv tak for fremmødet. Ja, det var fandme sjovt. Det var en god dag. Det var en dejlig dag. Det var en rigtig god dag. Det var en fuld dag med mad og drikkevarer. Det var hyggeligt. Ja, jeg synes fandme, det var fedt. Du tog afsted dagen efter, gjorde du ikke det? 2 dage efter. Det var ret kort tid efter. Det var kort tid efter i hvert fald. Ja.
Der var lige noget Vegas bodybuilding konkurrence også. Ja, Natural Olympia først. Gik det godt egentlig? Ja. Ja, det synes jeg. Jeg synes sådan overall, som jeg lige skal tænke over, hvordan danskerne placerede. Anne-Sophie vandt, selvfølgelig. Skud ud til Anne-Sophie. Ja. Hun vandt både pro-figure og pro-fysik. Så Melissa vandt amatør-figure. Michelle vandt amatør-women's bodybuilding. Daniel Overfeldt fik 3. plads i Men's Fysik Pro. Michael fik 5. Kasper fik 5. Chris fik 4. Prince fik 5. Det var ret godt. Sådan. I pro-rækkerne, mange af dem her, ikke? Alle var i pro-rækker til sidst. Ja, det er flot. Det er faktisk meget tilfreds. Chris, han stod fandme i sit livsform. Hold kæft, hvor var han god. Han fik jo virkelig nailet den her gang. Ja. Han fik på 4 dage fik han 3200 gram carbs. Han fik 900 gram carbs 3 dage i streg, og så havde vi en diætdag, og så på dagen fik han 500-600 gram carbs. Altså, hold kæft, han kan tage noget mad. Han var fyldt. Ja, han så godt ud. Og det var i en pro-klasse med 24 deltagere. 24 prover. Det er en stor klasse. Det er satme en stor klasse. I pro-klasserne. Ja, er du sindssyg, mand. Og han fik en, hvad siger du? 4. plads. 4. plads ud af 24. Det er flot. Og han vandt også stævnets bedste ben. Ja, tak. Hele stævnets bedste ben. Ja, det er sådan. Ja, det var fedt. Og det sjove var, da de skulle overrække den til ham, det er sådan om søndagen, var der sådan en ceremoni. Så de sådan, where's Christopher? Og så er jeg sådan, sorry, han er her ikke. Og så ringede jeg ham op, og så var han nede og træne ben. Så jeg kunne sådan sige, he's training legs. Så jeg ringede ham faktisk op, og så måtte han stoppe sin bentræning, og så måtte han køre derind. Nej. Ja, jo, for at tage en Uber ind, og så få overrakt den, hvor han jo så kunne sige, at jeg var faktisk lige nede og træne ben. Så sorry. Nå, grineren. Ej. Det siger det meget godt, synes jeg. Ja, det var ret sjovt. Noget, jeg lige skal høre til, som jeg tror, internettet var ved at gå lidt amok over. Ja. Jeff Seid. He was back. What? Jeff Seid var sidst på sin. Ja. Folk, der lytter til den her, ved jo ikke nødvendigvis, hvem han er, fordi han er så ONG. Ja. Han var jo en af de første Gymshark-atleter, dengang Gymshark var upcoming. Han var en af de natty YouTubere. Ja. I samme omgang med Matt Ogus, Chris Jones, Christian Guzman. Der var han jo også en af dem. Ja. Og han var jo på det første ambassadørteam for Gymshark. Way back. Og det ved jeg ikke lige, om folk ved, om de... Han er virkelig en OG. Han er jo en kæmpe legende. Men det jeg stod og snakkede med ham længe bag scenen. Fordi der var lige et øjeblik, du ved, der var lang tid, hvor de sådan ventede på, at de skulle på til næste klasse. Der stod jeg og snakkede med ham og så en til Angelo. Du stod bare og snakkede om hans gladiator photoshoots back in the day, så... it was a great shoot, man. Nej, men Jeff var egentlig super nede på jorden, super fin. Men det var i det hele taget ved at lige hilse at sige, Jeff Seid, nice atlet. Rigtig mange haters. Der er rigtig mange, der tror, han tidligere har været på noget. Jeg ved ikke, om han har det. Det tror jeg sgu ikke, han har. Han har altid claimet, at han bare har været natty. Han er jo ikke et monster. Nej, hans problem er, at han tidligere har photoshoppet mange af hans billeder. Ja, det tror jeg. Han har bare set syg ud. Jamen, de var photoshoppet, du kunne se, mange af dem. Ja, både det, og så er de taget i et studio med perfekt lys, med pump på og sådan noget. Så man ser altid større ud på de billeder der, ikke? Altså, han har aldrig haft noget størrelse, hvor jeg sådan tænkte, at han har taget noget, men hold kæft, det har været meget backlash, efter han vandt. Der er så mange, der har været inde og kommenteret, at han er fake natty, og at han er meget mindre, for han har været på den rigtige Olympia-scene. Han har jo været til rigtig... Altså, ja, men det var jo også i de år, hvor det ikke var stukket af. Steve Cook droppede jo også ud af Olympian, fordi han syntes, de blev for store. Han sagde, at han gad ikke at følge med i det der, kan jeg huske, way back. Ja. Selvom han så også har indrømmet, at han var på nogle cycles til sidst for at følge med. Men han var jo også sådan, da nogle af de helt store gutter begyndte at komme, Sadiq og de der, som var nogle monstre. Ja. Altså der droppede Steve Cook jo også det der game, fordi det røg væk fra den der beach-krop. Ja, jeg ved sgu ikke. Altså jeg tror sgu, back in the day, Ryan Terry var jo heller ikke crazy, altså flot, men han var jo slet ikke lige så freaket, som han har været de sidste par år. Det var fedt at se Jeff Seid på scenen, og det var sjovt at se ham stå ved siden af Daniel Overfeldt og så videre, ikke? Grineren, mand. Men han poserede ikke særlig godt, og jeg kan ikke helt... Nu skal jeg bare være ærlig. Jeg ved ikke, hvor taktisk det er det her i forhold til min position som formand for DFNA. Men ærlighed kommer man længst med, og han var aldrig center call-out. Nej, okay. Han stod aldrig i midten. Han var hele tiden... Han var med i final, og han stod hele tiden ud til højre eller venstre. Han var aldrig inde i centret, og jeg troede hele tiden, det var mellem Daniel Overfeldt og så ham, der blev nummer 2. Okay. Og så vinder Jeff Seid. Så kalder de ham som vinderen.
Han har også 5 millioner følgere, ikke? Og du mener, der gik lidt politik i den, og lidt promotion? Og... Jeg har en følelse af, at hvis der var et sted, hvor der var politik involveret, så er det der. Ja. Jeg synes 100%, at ham, som fik andenpladsen, han fortjente at vinde. Og så måske Daniel på anden plads, og så Jeff Seid kunne måske godt have været 3., 4. eller 5. Okay. Ja. Sådan som jeg så det. Ja. Det er ikke mig, der er... Det er jo din personlige holdning, kan man sige. Men, det føler jeg da godt, du kan sige, uden at det går på klinge med noget. 100%. Det er jo din egen holdning. Ja. Det er min egen holdning, og det er også lidt det, når man analyserer måden, man dømmer på. Men man sådan placerer nummer 1 i midten, og så videre, så videre. Ikke? Altså sådan, han var aldrig i centret, Jeff. Ja, for du vil jo gerne sammenligne nummer 1 med de andre, så du ved, hvem der er fucking nummer 2. Altså, det var ret vildt. Der var vi overrasket over, at han vandt. Ja, okay. Men det er så, hvad det er. Ja. Det kan man altid spekulere i. Der er jo ingen beviser. Jeg synes bare, det var dejligt at se ham tilbage, fordi det er som om, han har sovet lidt de sidste år. Grineren. Ja, det var vildt. Og, der er noget nostalgi i det for mig. Også mig. Og han var super chill at snakke med. Det var nice. Ja. Fedt. Og jamen, alt i alt faktisk en rigtig fin oplevelse. Natural Olympia er jo lidt en sjov størrelse, fordi amatørshowet om fredagen er ikke særlig højt niveau. Eller det er højt niveau, men det er bare meget svingende. Det er meget broget. Det er meget broget niveau, så der er folk, som kommer ind, som ikke har så højt niveau, så er der folk, der har rigtig højt niveau, som så typisk vinder jo. Pro-dagen er altid god til Natural Olympia, så det er rigtig nice. Hvis man er pro, så Natural Olympia er en fed oplevelse. Amatør er lidt noget andet, synes jeg. Ja. Min holdning. Men det er så amerikaniseret, altså, så det er bare sådan, det er. Ja. Nå, men det var en god konkurrence. Ja, for fanden. Fedt. Alt i alt mega positivt, synes jeg. De havde også oppet sig. De havde store LED-skærme bag ved scenen og sådan nogle ting. Altså, de havde lavet ret fedt. De havde set nogle andre shows, hvor der var nogle ret fede ting. Ret fede ting. Skal I se nogle? Det kunne godt være, den største konkurrence i verden skulle have lidt af det samme. Well, watch and learn. Altså, amerikanerne skal generelt stramme lidt op. Der var også lige Worlds her i weekenden. Ja. Sindssygt niveau af atleter. Niveauet til Worlds. Mate, det var så godt. Middleweight Worlds var insane. Så godt. Men jeg bliver nødt til at sige, ingen prize money. Nej. Ingen fucking prize money til Worlds. Nej, og det er set som den største konkurrence næsten, ikke? Jo, altså det er Natural Olympia skulle være de 2 største, ikke? Hvor de fleste siger, at Worlds atleterne er bedre til Worlds, fordi nogle gange INBA er sådan lidt nogle funky kategorier nogle gange, ikke? Jo. Men der var prize money og så videre til Natural Olympia, og det var der altså ikke til Worlds, og det synes jeg sagde mig underligt. Og så, men det, som jeg blev mest overrasket over, det var, at jeg skrev med AJ Morris. Jeg spurgte ham, hey, hvordan var Worlds? Han var til det med hans atleter. Og så sagde han, at der var bare crickets i salen. Okay. Og der var ikke ret mange mennesker i salen, og det var en lille venue. Nå. Så de ikke kunne sælge nogle billetter, eller? De er bare old school, mate. De markedsfører ikke, de bruger ingen tid og energi på det. AJ har 2 atleter, som bor i Boston. De anede ikke, at Worlds overhovedet foregik. Nej. De anede ikke, Worlds foregik, mate. Prøv at se det billede her. Og det er toppen. Det her, det er Worlds. Man må se. Pro-dagen. Ja, ej, det er ringen. Det er vitterligt bare sådan, hey, jeg har lige min mor med. Eller jeg har lige min partner med. Prøv at se, hvor tomt det er. Ej, det er synd for dem. Altså. Det her, det skulle være helt top, ligesom Olympia I lige var til. Altså, det er eliten, de bedste i verden. Men der er heller ikke ret mange i salen til Natural Olympia. Det er også bare coaches og teammates. Og, hvorfor ser de ikke det potentiale i gæste, i billetter og sådan noget? Ja. Worlds, sindssygt godt show. Natural Olympia, sindssygt godt show. Jeg tror, kvaliteten af atleterne i snit er måske lidt højere til Worlds, hvis jeg skal være helt ærlig. Men de amerikanske promoter, de gør bare ikke ret meget ud af det sådan show-wise. Der er ikke ret mange mennesker i publikum, der er ikke ret god stemning. Du kan se der, det var bare vildt lidt banner bag scenen. Der var ikke nogen LED-skærm, der er ikke noget. Der er ikke nogen røgkanoner, der er ikke noget. Altså, det er sådan, der skal være en fucking røgkanon. Jamen, jeg har sgu da røgkanoner til EM, og det er jo bare sådan en lille ting, hvor jeg sådan tænkte, det er bare det der med at gøre det lidt fedt for atleterne. Det er jo de bedste i verden. Det er jo også fedt, altså, ja. Det er jo bare sådan der. Ja, så det var bare sjovt, for jeg skrev til AJ, så sagde han bare, horrible lightning, ingen stemning i salen, og han var bare ikke... Men det er så, hvad det er. Det er så, hvad det er. Hvad har jeg lært nu på 3. år til Natural Olympia? Hvis du vil konkurrere med nogle rigtig gode atleter, fint, tag til USA, fordi de er også gode der. De er også gode i Europa, men i Europa er showsene bare bedre. Ja. Shows bliver taget mere seriøst i Europa. De havde lige WNBF's i Spanien.
som Chris stod til mod Babacar også. Klasse show. Ja. Klasse show med, der var nemlig super fedt screenshow, og i Dubai havde de også lavet et vildt show, så... No. Ja. De amerikanere der, de er sgu lidt sløset. Det er de. Jamen, det er nok sådan der. Du må overtage det hele derovre. Jeg siger ikke, jeg er løsningen overhovedet. Det er slet ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, jeg synes godt, de kunne gøre lidt mere ud af det. Ja. Super. That's what it is. Ja. Vi skal videre. Ja, det fik lige lyst til at rant lidt over. Men det er så fint. Det er bare fucking ærgerligt, synes jeg. Jamen, det er da også ærgerligt. Tænk at komme til NBA Finals eller Super Bowl eller sådan noget, og så er der sådan en halv sal og ikke ret meget stemning. Det er da synd for dem, der kommer fra Europa og tænker, nu skal vi over til et af de bedste shows i verden, og så komme ind og så have en fladere fornemmelse end et Danish Open Championship i amatørrækkerne. Ja. Det var federe. Men ens forventning skal bare være det konkurrence, det er ikke et show. Nej. Det er bare at komme mod nogle gode atleter. Men det er jo det, du gerne vil. Du vil gerne prøve at gøre det mere til et show. Altså, fordi det er også fedt for atleter. Ja, det kan jo være, det smitter af på et tidspunkt. Over there. Hvis det skal vokse, i hvert fald, der skal sponsorer involveres i naturlig bodybuilding, så bliver man nødt til at gøre det sponsorvenligt. Så skal der ske et eller andet. Nå, inden vi hopper videre, så skal vi lige starte det her kamera forfra. Det er løgn. Nå ja, før vi går til dagens ting, er jo, at du ved, vi har en Q&A. De har stillet spørgsmål. Vi har i hvert fald fået nogle gode emner. Vi har fået nogle gode emner. Ja, det er ikke så mange Q&A. Vi har fået nogle emner. Vi vil bare lige sige noget. Ja, fæløs. Nu har jeg brugt 14 dage på at køre rundt i en Land Cruiser, ikke? Den nye? Den nye. Ej. Det ved. Du bliver nødt til at have den? Ja, men den er så dyr. Det koster 1,5 million, mate. Det er da ikke så galt. Det er fucking galt. Nej. Du kan få den største Mercedes hjemme for samme pris. Ej, det er dyrt. Det kan du så ikke, men... Jo, altså kommer selvfølgelig på, hvad du snakker. Du kan selvfølgelig få nogle psykopat-ting. Du kan ikke få en G-Wagon. Okay, jeg ved godt, folk sidder derude og tænker 1,5 million. Det er mange penge, men sammenlignet med andet, er det ikke så dyrt. Der er det jo discounten. 1,5 million kroner. 1,5 million, du får en... sorry. Det var apropos, at jeg skulle tænde for kameraet igen. Godt. Ja. Jamen, 1,5 million, mate. Hvor du skal sidde om måneden, hvis du skal lige sådan en? Jamen, hvad koster den? 12? Ja. Og hvad er en udbetaling på 100 eller sådan noget? Nej, det kan ikke godt. Hvis du skal købe den, er det endnu vildere. Ja. Det er mange penge. Giv det et år eller to, og så tag en med, hvor brugt vognsværdien, den er lige faldet lidt. Ja. Og så slår du til. Ja. Ja, jeg kan godt tænke mig, jeg synes, Land Cruiseren er godt nok fed. Det er jo også irriterende, at der er gået så mange år mellem den sidste og så den her. Fordi hvis du går tilbage til sidste generation, så er det jo mange år tilbage. Så er den gammel. Så du bliver nødt til at vente 2-3 år nu, så kan du få den nye til en lidt mere fornuftig pris. Ja, præcis. Ja, det kunne noget. Nej, den er fed. Den er rigtig fed. Nå. Den er rigtig fed. Fedt. Så nu, når du sætter det ud i Audi'en derude, så er det bare sådan... Nej, det synes jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, jeg hørte et rygte om, skulle du have en ny bil? Havde du bestilt en ny bil? Ja, jeg har tænkt mig lige at gå i en periode, hvor jeg lige skal spare lidt penge. Det giver mening. Ja. Den anden er også gået i stykker hele tiden. Fuck, man. Jeg er fandme glad for den. Jeg mener virkelig, jeg synes, Land Cruiseren var bedre, men den næstbedste bil, mest rare bil, nogensinde har kørt i, det er stadigvæk min egen Q7'er. Er det rigtigt? Ja. Dejligt. Af alle biler, mate. Jeg har prøvet dem. Altså, man sidder bare fucking godt i den Q7'er. Det er en sofa, man kan det er også en dejlig stor bil. Jeg har prøvet mange nu. Kan du ikke bare lease en ældre, ny Q5, Q7-agtig noget? Altså, de er godt nok gået lidt ned på kvaliteten på de seneste år. Det synes jeg jo. Jeg synes, det er alle sammen, nu ligner de alle sammen hinanden med sådan noget plastik ind i. Ja, og så skal du op i minimum S-Line eller QS, hvad fanden er det, de hedder? SQ5 og SQ7, for du får aluminium og læder og det der. Og så bliver de meget hurtigt dyre igen. Ja. Fordi så er der en stor fed motor i os. Planen er nu. Jeg afleverer den tilbage. Ja. Så har jeg haft den i 2 år, og så kører jeg kører bare en bil i firmaet. En gulplade. Ja. 80.000 kører en... et eller andet. Ja, en transporter af en art. Snak med Anders, han købte jo en Vito på et tidspunkt, det var han da meget glad for. Jamen, jeg har seriøst tænkt mig, fordi det skal bare være en bil, der kan holde alle de ting, jeg skal bruge til det. Ja, og så videre. Den skal være praktisk og så, for dig, ikke? Og du ved, engangsbetaling, bang, that's it. Ja, så bare købe en brugt bil, som måske kan holde 2-3 år, og så kan jeg købe noget fedt. Ja. Nu skal de spare nogle penge. Ja, det er en god idé. Nu har du også levet. Du laver fuldstændig samme model som Morten. Lever lidt for tidligt. Lever for tidligt. Indrømmer det. Ja. Sparer nogle år. Morten... Han er på cykel nu. Morten, jamen en cykel, der går i stykker. Morten gik fra SQ5 til e-tron, til A5, til en op,
til en jernhest. En jernhest, der går i stykker hele tiden. Jeg kan ikke mere. Det er vildt. Ja, han har bare måttet sluge den. Igen, downgrade. Okay, vi downgrader igen. Fuck. Sælger den om. Hvorfor solgte han op? Eller, den lejede han jo. Ja. Han lejede op. Jamen, det var bare for at holde. Han skulle spare penge, for han skulle starte det der dumme gym for fanden. For helvede, det er sådan. Vi har apropos fået et spørgsmål. Det kan vi så se, om vi kommer ind på. Men der er en, der spørger. Det kommer i forlængelse af mit opslag. 10 års jubilæum, det har vi begge to haft. Det kan vi også lige snakke om. Men der skrev jeg på mit opslag, at jeg havde været tæt på Open Gym 8 eller 10 gange. Så var der en, der spurgte, hvorfor at jeg havde været tæt på, men så droppede det. Ja. Morten her er et klassisk eksempel. Det er bare dyrt. Ja. Men det kan vi vende senere. Mate, vi har 10 års jubilæum. Du havde hvad? Hvornår? Vi har lige haft det. Det var i sidste uge. Ja. Og helt tilfældigt, hvor er det tæt på hinanden? Det er sygt. Jeg har i samme måned. 10. Jubilæum er jo en flyvsting, som du har skrevet, så havde du været i gang inden. Men jeg oprettede mit firma den 10. november. Okay. Ja, så det er sådan den officielle start, juridiske, lovpligtige start. Jamen, jeg har jo, Ren Fitness er jo først fra 16, men det er fordi, det hed Grow to Fit i starten. Okay. Der er stadigvæk, det er CVR-nummer havde jeg faktisk imens, at virksomheden hedder Ren Fitness, altså ved hjemmesiden hedder Ren Fitness. Så det er sådan, der gik lidt tid. Gud, jeg skal også lige ændre jeg skal lære et nyt CVR-nummer. Ja. Du kan godt bare ændre navn på virksomheden. Jamen, det fra 2016 havde det Ren Fitness. Okay. Ja. Men grineren, vi har været i gang i 10 år. Men er det ikke underligt, det er inden for fucking samme måned? Var det ikke også i november? Eller? Jo, november. Begge to i november. Ja, du skrev sidste uge, så du må have haft omkring 20. 22. eller sådan noget. Ja. Jeg havde den 10. Shit, du har 10 dage på mig. Ja. Goddammit. Hvad hedder det? Det kunne vi jo også. Gud, jeg vil rive mit headset ud af hovedet på mig selv. Vi kan jo også lige snakke om det. Det der kan du også komme en hel episode ud af. Altså de sidste 10 år i fitnessbranchen, det ved jeg ikke, så snakker vi bare meget om os selv igen selvfølgelig. Det kan vi også godt lide. Men 10 år. Det er første gang, jeg har været et decade i noget. Ja. Ever. Det er også vildt. En tredjedel af mit liv har jeg brugt på fitness. Ja. Det synes jeg er meget. Når jeg fylder 40, så er det halvdelen af mit liv, jeg har brugt på det. På det fitness. Halløj. Ja. Fuck, mand. Ja, og der har jeg faktisk et emne til. Okay. Altså til jeg fylder 40, eller? Hvordan har du det med, at du fylder 40? Før mig. Jamen. Nej, altså... det jeg tænkte, det var jo... Vi skulle gøre det i stedet for at tage de der emner til at starte med. Det, altså, tanken om, vi har 10 års jubilæum nu, ikke? Ja. Nu er vi begge to i 30'erne. Men også omkring, hvad følger så med? Fordi noget, som jeg har lagt mærke til, som tit falder på snakken lige nu, det er, hvis snakken ikke i vores alder falder på, hey, hvad så, skal I snart have børn? Ja. Så er det, når man hvad så med at få et hus? Ja. Eller hvor meget friværdi? Hvor er vi et sted, hvor at, man har sparet nogle penge op, til man er et sted, hvor man kan ligesom stille og roligt bygge det der liv, som man gerne vil have. Ja. Og grunden til at komme i tanke om det, det er fordi August og jeg her på ferien, mens vi har roadtrippet, så snakker man jo sammen så meget. Vi har så mange timer sammen. Er det noget, du skal sige her på podcasten? Nej, det er ikke en offentliggørelse. Men det er bare, men det vi har snakket om, det var, at vi kunne godt tænke os, hende og jeg, fordi det er ikke noget, vi har gjort indtil videre, at spare penge op sammen. Privat. Altså en ting er, hun har sin private økonomi, jeg har min private økonomi. Det er sådan, vi gør det. Vi har ikke bare fælles økonomi. Nej. Men det har der Anna vist heller ikke. Nej. Men vi kan godt lide tanken om at lave en eller anden fælles opsparing sammen, hvor man så det er en konto, hvor vi begge to overfører noget til hver måned, og så derfra, det er så der, hvor man kan købe. Det kunne være et indskud til en lejlighed, eller hus, eller whatever have you. Men at man sådan går sammen i et projekt om at spare penge op. Ja. Og det er jo ligesom, så, det er noget, det er nyt, så det starter vi helt fra scratch på, og det synes jeg, det er en meget hyggelig ting at gøre sammen. Men så kom vi meget sådan til at snakke om det der med, jamen, for eksempel Augustas storesøster, Olivia, skud, skøn, mor til 2, og har hendes mand Emil, og de har hus og 2 børn og biler, og du ved, er faktisk sådan rimelig pretty damn settled i en tidlig alder. Ja. Der er meget sådan sammenligningstendenser, føler jeg, og det gør jeg i hvert fald mærke på hende, det her med sådan, det er jo klart, når det er ens søster, at man er sådan,
det er lidt idealet, det der med at stifte den der familie, få det der hus og få den der... For mange i hvert fald. Ja. For mange er det. Men med den retning, du og jeg har taget, som er sådan lidt ukonventionel, så det er sådan lidt, at man er ude noget, man kan lave penge på for det første. Det er nok det første spørgsmål, folk stiller. Det næste er sådan, jamen, hvad for en fremtid kan man lave, og oplever du nogensinde tanker omkring sådan, jamen, altså hvad du gerne vil økonomisk, og hvad er dine mål i forhold til det? For jeg tror, der er mange, der er sådan, hvis de ikke er selvstændige, hvis de ikke er i min situation, så får de et eller andet job, og der tjener de x antal kroner om måneden, og så ved de, så sætter jeg 5.000 til side. Hvis jeg gør det i 10 år, ja, så sparer 600.000 op. For eksempel. Ja. Altså det er sådan deres forhold til økonomi. Ja. Hvad tænker du omkring økonomi, og omkring, nu har du 10-års jubilæum, og hvor du er i livet, og hvor du gerne vil hen? Men det er jo, jeg synes jo faktisk, jeg har været rigtig smart. Rigtig tidligt, faktisk. Så... Altså, jeg har mange tanker på økonomi. Jeg er meget økonomibaseret. Jeg tjekker min økonomi hver dag. Ja. Ligesom jeg tracker min mad hver dag. Ligesom jeg passer min træning hver dag. Jeg tjekker min netbank. Jeg tjekker alt, der har noget med økonomi at gøre hver dag. Så jeg er meget over det, faktisk. Så det er noget, jeg har gjort mig en del tanker i. Og jeg har jo for 5 år siden oprettet jeg jo en aktiekonto. Netop af de årsager også, fordi jeg tænkte, at nu skulle jeg være smart, fordi jeg er selvstændig. Så bare som backup, hvor lang tid holder det? Hvad hvis det lige pludselig ikke går, eller et eller andet, ikke? Så jeg har jo faktisk jeg har jo en aktiekonto, jeg har jo så også købt lejlighed. Så jeg har jo også noget der. Så på den måde føler jeg jo egentlig, at jeg sådan er okay med, i forhold til de der valg. Men udover det, er det ikke noget, jeg sådan bruger mega meget tanke på. Altså, og jeg har faktisk også ændret mindset, så for 5 år siden, da jeg startede aktiekontoen, tænkte jeg netop, at det ville være en god idé, fordi så har man en backup, hvor at de sidste 2 år, måske kun det sidste år, der har jeg faktisk ikke betalt mere ind på min aktiekonto. Fordi at jeg fik at vide, at hvis man gør det for tidligt som selvstændig, så er det egentlig bare det er bare en bremseklods. Så de penge, jeg smed derover, det var alt mellem 2 og 5.000 om måneden eller et eller andet. De penge, hvis jeg nu bare lod dem stå på min erhvervskonto og brugte dem på udvikling i stedet for, så det afkast, jeg vil kunne få, vil altid være højere end igennem aktier for eksempel. Eller hvis man nu går ud og køber boliger for at flippe dem, eller hvad fanden man nu har lyst til. Ja. Så jeg har faktisk holdt op med at indbetale til det. Og så er jeg gået all in på at få min erhvervskonto så højt op som muligt i år i stedet for, så jeg er klar til at investere i vækst, som giver mig et meget større afkast de næste par år. Altså meget mere, end jeg kunne få igennem aktier. Altså du skal jo have virkelig mange aktier, før det giver mange penge, ikke? Sådan i årlig afkast, fordi snittet er de der 7-8%, eller hvad det er. Nu stiller jeg bare lidt teknisk spørgsmål. Vil det så sige, at hvis du gør det nu, men du omdanner et APS, hvordan fungerer det i praksis? De penge kan du ikke få med over. Så holder du bare det med enkeltmandsvirksomheden. Jeg har lige oprettet et APS, ja. Men alt det kapital, du så opbygge i VSO'en i enkeltmands, de skal jo så blive stående. De skal blive stående. Du lukker ikke enkeltmandsvirksomheden? Nej, okay, ikke endnu i hvert fald. Okay, så jeg forstår. Ja. Fint. Nå. Men jeg har begyndt at spare op i det i stedet for, fordi lad os sige, at man har 1 million stående i aktier. Det er der ikke særlig mange, der har i en alder af 30, tror jeg. Nej. Ja, altså det er jeg heller ikke. Men hvis man nu har 1 million, og man bare tænker gennemsnitlig afkast på 8%, så er det jo stadig kun 80.000 om året passivt. Hvis jeg havde haft den 1 million i hænderne til at ansætte, til at lave markedsføring, hvor hurtigt ville jeg så ikke kunne lave 80.000? Det ville jeg højst sandsynligt kunne lave på under 1 måned. Så mit mindset har skiftet lidt, så i stedet for at være allerede begynde at planlægge min plan B eller min exit, så jeg trukket mig selv tilbage og så være sådan, jamen hvis jeg nu bare bruger det hele her og går all in på det, så kan jeg potentielt tjene meget mere, meget hurtigere, og så kommer min plan B til at se meget pænere ud om nogle år. Giver det mening? 100%. Ja, så det er sådan lidt mit mindset lige nu, faktisk. Lejligheden var jo mere, det er jo lige så meget held, altså det var fordi den rigtige lejlighed kom, det var en andelsbolig, vi bor i. Den landede der jo bare. Vi har så været heldige, den er stedet helt vildt, fordi de havde låst den, og den blev så åbnet. Man kan låse sådan andelsværdien. Efter finanskrisen kunne man lave sådan nogle tiltag, så alt muligt. Nå. Den hævede vi, den låsning på prisen, lige da vi var kommet ind.
Så vores lejlighed er steget 15-18% eller sådan noget. Altså på 2 år. Shit, det er vildt. Ja, og det kæmpe plus. Altså det er måske 500-600.000 i stigning, ikke? Men det kunne vi lige så godt ikke have fået. Så det er mere held, så det kan man jo ikke sådan... Det er ikke en kalkuleret stigning, vil jeg sige. Men vi har lige oprettet en ny konto til huskøb, faktisk. Og så bare begynde at indbetale lidt der. Som en fælles. Det er faktisk det samme. I gør det samme som vi gør? Vi kalder den bare huskøb, fordi det er sådan den næste store økonomiske post, vil højst sandsynligt være en større lejlighed eller hus, ikke? Så bare for at sætte gang i det maskineri. Sjovt, det I gør fuldstændig samme som vi gør. Ja. Nej, for sjovt. Vi har lige snakket om det der. Ja, vi havde så en konto, fra dengang vi renoverede, havde vi en fælles konto. Så hvis vi skulle bruge flere penge til renovering, så overførte vi bare til den, så kunne vi holde øje med, at vi overførte det samme hele tiden. Den har vi så bare lavet om til en fælles opsparing nu. Vi har ikke taget den i brug endnu, men den står der, og så begynder vi bare at smide nogle penge over. Okay. Så hvis det er 2.000 per mand om måneden, jamen, så er det cirka 50.000 om året, man sparer op. Så på 2-3 år, så har du lige, som du siger, lidt til indskud og sådan noget. Bare for at have den. Det er sjovt, fordi grunden til, at jeg stiller spørgsmålet, det er jo fordi, jeg kan forstå, at det er noget, der fylder ved rigtig mange, når de begynder at ramme vores alder. Altså det her med økonomi. Og også sådan, jamen, hvor er man? Hvor meget skal man tjene, for at man tjener det, man skal? Hvornår... jamen lad os bare sige det, som det er. Hvornår tjener man godt? Og du ved, der er jo, alle har jo en eller anden idé om, at de gerne vil lave det der liv for dem selv, hvor de er tilfredse og arbejder hen imod et eller andet. Ikke? Men der er også meget pres udefra, kan jeg forstå. Altså på folk omkring mig. Altså det her med, at hvis jeg ikke har et job, hvor jeg tjener mere end 26.000 før skat, så skal jeg have noget andet, så skal der ske noget mere i mit liv. Altså det er sådan som om, at når du er et vist sted, når du har en kandidat eller et eller andet, så skal du tjene x antal kroner, før det er godt nok for det vel anset, hvor der er jo en eller anden form for pres, om det er for familier, om det er fra samfundet, eller hvad det er for, at man skal være et vist sted for at have succes, når man er i 30'erne. Ja. Altså, hvad synes du det er? Hvornår synes du det er, at man har succes økonomisk, når man er i vores alder? Altså min egen målestok er, og den er måske også, fordi jeg er selvstændig, så tror jeg også, den måske er højere end andres. Jeg vil aldrig have penge bliver en stresser. Jeg gider ikke at tænke over penge. Jeg gider ikke tænke over, om der kommer en ekstra regning på 5.000. Jeg gider ikke tænke over, om varmeregningen stiger. Jeg gider ikke tænke på, at jeg skal vaske tøj om aftenen, fordi strømmen er billigere. Alt sådan noget der, jeg kan simpelthen ikke holde det ud. Nej. Så jeg skal bare have et niveau, hvor jeg føler, at jeg kan spare de penge op, jeg vil, og bruge dem på de ting, jeg vil. Betale mine regninger, og så stadig have en lille smule på toppen, bare som sådan en backup på en eller anden måde, ikke? Ja, det kan man. Så de sidste 10 år har det bare været, okay, men jeg vil gerne rejse 4-5 gange om året. Det skal der være penge til. Plus jeg skal stadig kunne spare op. Det har vi kunne. Også mens Anne har været studerende, har vi kunne gøre det. Så det handler bare om prioritering og sådan noget, ikke? Så nu næste mål er så at købe et hus. Må vi se, hvornår det bliver. Men det koster jo nogle penge. Så der har jeg så også nogle krav i forhold til sådan, gider ikke bare gå ud og købe det, bare fordi vi kan. Altså jeg vil gerne købe det som et fornuftigt køb. Altså det vil sige, jeg kan godt tænke mig, at vi kunne lægge 20% upfront. Væk med banklån. Fra day one-agtigt, ikke? Så hvis det er et hus til 5 millioner, hvilket det højst sandsynligt bliver herover som minimum, fordi Sjælland er pisse dyrt, jamen så skal 1 million upfront som minimum cash. Ellers så gider jeg ikke, fordi så sidder man, synes jeg, for dyrt. Jeg gider ikke have for høje udgifter. Nej. Fordi jeg synes, det er det, der dræber friheden, er, hvis man hver måned skal løbe stærkt, bare for kun lige at gå til 0, og så først derfra have sine hyggepenge, eller hvad man skal kalde det. Det er det, der er problemet, det er jo, at folk, og det er jo det, man også ser, det er jo også, at folk, de har måske, lad os sige, 1 million til gode, og så i stedet for, at så bruger de 500.000, så bruger de 950.000 kroner. Altså det er sådan lidt den der tendens der med, at man, og især unge mennesker, der køber hus, har jeg sådan lidt den idé om, at det er sådan, det er, man kapper, fordi man vil gerne tidligt have det der perfekte. Ja, og du køber nogle springbræt. Ja, apropos også det, vi lige snakker om med bilerne, så man køber måske en bil, den er lige lidt dyrere, end man egentlig burde, men fordi den lige imponerer lidt mere, så køber man den. Ja, 100. Så giver du 10.000 i stedet for 6-7.000. Ja. Og så hvis du så gør det samme med en lejlighed, det er sådan, vi kan faktisk låne 5 millioner, det er banken godkendt. Ja, men det betyder ikke, at du skal bruge 5 millioner jo. Du kunne også bare købe noget til 4, og så spare 5.000 om måneden i boligydelse og lån og sådan noget, ikke? Men folk vil gerne makse ud for at vise folk, at man har en lidt federe livsstil, end man måske 100%. Tror jeg. Så ved jeg sgu ikke, om det er Instagram eller samfundet, eller hvad fanden det er. Altså, jeg tror 100%, det er sådan en eller anden ego-ting.
for sure. Jamen sikkert. Så bare lige for at opsummere, så det... Jeg tror, det jeg synes var spændende, det var, at hvor skal man være for at være godt stillet? Fordi hvis man, lad os nu sige, at man følger fucking Hormozi, Ja. så ligegyldigt, hvad man opnår, så er det stadigvæk alt Så er der for lidt. mere. Så er der mere. Ja, så er der mere, og så ligegyldigt hvad du har, så er det stadigvæk, så sammenligner du med ham, og så tænker du, jeg har ingen succes. Så det er sådan, hvad synes du er en... Jeg ved ikke, om man kan kvantificere det, men hvad er succes, synes du? Jamen, jeg tror, folk skal gå meget mindre op i, hvad andre tænker. Og så skal de gå op i meget mere, hvad de selv tænker. Altså, hvad vil man gerne? Hvad vil man gerne have ud af livet? Hvad vil man gerne bruge sine penge på? Og kan man det? Og hvis man ikke kan det, så begynder at finde en måde, så du kan. Og så være lidt realistisk, ikke? Så du skal nok ikke gå og være ked af, at du ikke kan bo på en yacht, som Jeff Bezos eller et eller andet. Så sæt lige standarden ned. Men de fleste mennesker kan komme til at købe et hus, de kan få børn, de kan være glade, de kan rejse på ferie, de kan gøre alle de her ting. Så man skal jo nok bare finde ud af, hvorfor har man behov for mere end det? Altså, og gør det egentlig sådan ægte glad at få et større hus, en større bil, bo på et lidt dyrere hotel, eller er det bare lidt det samme? Jeg synes jo, man hører fra alle dem, der har tjent mange penge, at det er fedt nok et år eller to, og så bliver det også bare hverdag, så det er sådan, den der stimuli, den forsvinder lidt. Så bliver det bare lidt ligegyldigt det hele. Så handler det mere om, jeg kan mærke, det handler meget mere om mig, og handler meget mere, for mig handler det meget mere om, altså stå op hver dag, og så være glad for det, jeg laver. Det er faktisk det vigtigste. Altså jeg vil gerne have det sjovt hver dag. Ja. Så for andre, hvis det er, man, jeg har haft den her snak med mange klienter, som bliver hængende i jobs, hvor de en gang om ugen nærmest mindst kommer hjem og har haft en dårlig dag, eller du ved sådan, så er der stress på arbejde, eller så er der nogle dårlige kollegaer, eller et eller andet, der vil jeg nok tænke sådan, så er jeg bare out. Finder bare et andet job. Fuck det, om jeg skulle møde op til sådan en lortet arbejde. Altså, det gider jeg simpelthen ikke. Der kan selvfølgelig være faser. Med nogle af mine klienter, så er det en fase på 3 måneder, hvor der bare ikke er udsigter til, at noget bliver bedre, så er det bare at rive det fucking plads, der jeg kommer videre. Altså, du skylder ikke dem en fucking skid. Nej. Altså, lønmodtagere er slaver for en CEO eller en ejer. That's it. Så kan det godt, at man har god arbejdskultur, hvor man hygger sig og sådan noget, men i sidste ende, der er din opgave at tjene penge til en, der tjener flere penge, end du gør. Ja. Sådan roughly, ikke? Groft setup. Så jeg har bare nogen, der er sådan, så har jeg været der i 5 år, så er min rolle også vigtig, så skylder dem ikke en skid. Skylder dem ikke en skid. De finder en ny, som dig på 3 måneder, så er du ude, og de er glemt dig. Så skal man i hvert fald lave noget, man godt kan lide, ikke? Jo, altså så jeg prøver virkelig at bestræbe mig på at få en hverdag, hvor jeg sådan bare kan gøre de ting, jeg har lyst til, og synes er sjovt. Og så for mig er det bare sådan at være selvstændig inden for fitnessbranchen. Det er jo så det, jeg har fundet som mit kald. Men hvis man skal have nogle tal på bordet. Det kan også være, at man ikke skal have tal på bordet. Jeg tror ikke, det handler så meget om tal. Nej. Den eneste grund til, at det handler meget om tal for os, tror jeg, fordi vi er selvstændige, så vores eneste målestok på vækst af omsætning og bundlinjer og frihed måske også, kapital på erhvervskontoen, det handler bare meget om tal. Ja. Hvor det ved jeg sgu ikke nødvendigvis, om det handler om, hvis man har et mere almindeligt arbejde. Der handler det måske mere om at få mere ansvar og føle sig, at føle, at man har en vigtig rolle, og at folk går op i ens arbejde og holdninger til ting og sådan noget. Altså det synes jeg da også giver mening. Men omvendt, så kan man jo også godt snakke om, altså det forstår jeg, fordi det du siger lige nu, det er altså lidt, du løber lidt væk fra spørgsmålet. Det handler ikke om, hvad du tjener, det handler bare om, at man skal bare være glad for, det man laver, og man skal være glad for, man skal ikke have problemer, hvis man får en ekstra elregning. Jamen, det er jo så det er jo så min definition af glad. Det er jo det. Ja. Men hvad er sådan? Jeg så noget, hvor at man siger, at i gennemsnit, så når man er færdig uddannet, og man er voksen menneske, så tjener man som gennemsnit, hvis man har en god uddannelse, så får man sådan noget omkring 30 ud. 30.000 ud per mand. Så hvis du har 2 i et hjem, så får de så 60 ud. Altså efter skat eller efter skat. Ja. Så har du et godt job, og det er samlet set 720.000. Det er sgu da også mange penge. Det er mange penge. Ja. Jeg udbetaler mindre i løn til mig selv end 30.000, kan jeg så lige sige. Ja, I know. Men det gør jeg også. Men er det det? Er det det, der sådan er... Fordi jeg tænker jo sådan lidt, at
hvis man skal have de der ting, som man godt kunne tænke sig. Jeg kunne for eksempel godt tænke mig at have mulighed for at rejse frit. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at have mulighed for at, hvis man tager en beslutning, hvis man siger, okay, jeg kunne godt tænke mig, at vi får et eller andet sted. Jeg kunne godt tænke mig at få en Soyuz Land Cruiser, eller jeg kunne godt tænke mig, at nu rykker vi lige rundt her. Vi har et hjem i Sequoia. Jeg har en tendens til at falde i fucking snak med alle mennesker, når jeg er på ferie, og jeg snakker med en tankstations ejer, hvor han er gammel brasiliansk jiu-jitsu verdensmester. Okay. Han har en dansk ven, der er 80 år gammel, som bor i Sequoia, i den hedder Three River. 3 måneder om året. 9 måneder om året i Danmark. Ja. Den gjort 30 år eller sådan noget. Ja. Når jeg hører det, så er jeg sådan, jeg føler, det er sådan wow, det er et nyt perspektiv på, hvordan man kunne leve sit liv. For sådan, han bor i en af de smukkeste steder i verden, tæt på en nationalpark, 3 måneder om året, når der er for dårligt vejr i Danmark-agtigt. Ja. Så gud, det kunne sgu da også være spændende. Men hvis man skal de der ting, jamen, så det kræver, at man har bygget en eller anden form for økonomi. Det koster lidt penge, ja. Så for mig set er det der med at kunne få sådan nogle idéer på at leve på nye måder, eller kunne, om det så er at have en range, eller bor i Sequoia, eller whatever it is, men at man har et liv, hvor man har mulighed for at gøre den slags ting, så man skal alligevel have en eller anden form for økonomisk overskud, og ikke være bundet til, hvis man kun lige kan få tingene til at rende rundt, og ikke spare nogle penge op, og ikke har noget ekstra kapital, så kommer man jo aldrig nogensinde til, hvis man fik den idé. Kan ikke lade sig gøre, nej. Så ser man det som værende sådan noget, det er noget andre folk kan gøre. Det er ikke noget for mig, fordi jeg lever for hver en brødkrumme-agtig, ikke? Det er jo sådan, det er i hvert fald det, jeg ser, og det er svært at kvantificere, hvor mange penge det er, men for mig er det frihed at kunne gøre den slags ting, som man vil. Men så er det måske stille og roligt at få indrettet, altså det der er fordelen ved at være selvstændig, er, at man kan indrette sin hverdag og sit liv efter det, man gerne vil, ikke? Så nu er du ved at udvikle dit team, så på den måde kan man få mere frihed og flere timer. Jeg rykker mere online for at få flere timer, som gør, så hvis man er 100% online, har man ikke noget arbejdsplads nogen steder. Det giver frihed. Så lad os sige, at man kun havde online, så behøver du ikke at tjene særlig mange penge. Så kan du stadig bo, hvor du vil, i hele verden, ikke? Så det kommer meget an på, hvordan ens dag og job lige ser ud også jo. Men det vil jo altid være forskelligt, tænker jeg. Jeg har nogle kammerater hjemme i Skjern, altså det eneste, de bruger deres penge på, det er musikinstrumenter. Så de skal jo bare tjene nok penge til at købe en ny Gibson-guitar til 30.000. Ja. Fordi de spiller i band eller et eller andet, ikke? Ja. Så det er jo bare det, de gør. Ja. Altså, min fornemmelse er, at det der arbejdspres og samfundspres er meget en københavner-ting. Det tror jeg 100%. Meget en sjællands-ting. 100%, ja. Fordi når jeg snakker med mine venner i Jylland og sådan noget, vi snakker sgu aldrig om økonomi. Nej. Og jeg ved ikke, jeg tror, vi har vendt det i en podcast også. Men det virker bare ikke til, økonomi er et problem derovre. Fordi økonomi og samfund, det passer bedre sammen. Ja. Ligegyldigt hvad for et job du har derovre, så kan du købe et hus. På Sjælland, ligegyldigt hvad for et job du har, så kan du ikke købe et hus. Du skal have en partner. Ja. Du skal have en opsparing. Eller være hedgefund manager eller et eller andet. Altså ellers kan det ikke lade sig gøre. Det er rigtigt. Så jeg tror, at det der pres, det kommer meget af os, der bor herovre i byen, fordi forventningerne måske er højere heroppe, og der er lidt mere fart på. Så hvis man ikke laver noget, der er lidt spændende og interessant herovre, så kan man godt virke lidt kedelig, måske. Ja. Hvor i Jylland, der folk don't give a fuck. Men det kunne meget sjovt at høre, om der er nogle lyttere og nogle folk, der sådan føler det der økonomiske pres. Hvis der er folk, der bor i Jylland, måske heller ikke i Aarhus, altså, men sådan bor, jeg er jo fra Skjern, du er fra Randers, altså nogle af de her lidt mindre byer, lidt mere ude i provinsen, altså hvis der er nogen, der kunne kommentere nedenunder, om de føler det her pres, for at skulle eje et hus, eller skulle eje en bil, eller skulle være et bestemt sted. Altså, nu skal det også lige siges, de fleste er jo først lige kommet på arbejdsmarkedet, når de er 30 nærmest. Når du siger, at det vil sige, at du oplever ingen pres. Du oplever ingen pres og forventning til, at du skal være et vist sted på et eller andet tidspunkt. Fordi nu stiller jeg dig et spørgsmål. Ja. Det kan godt være, at du tidligt har været klog og kørt op. Men på et eller andet tidspunkt, så vil du godt have har jeg ladt mig høre, en Range Rover på et eller andet tidspunkt, ikke? Og på et eller andet tidspunkt vil man godt have et fedt hus og så videre. Hvorfor er det, du vil det? Altså, der er jo, hvad er motivationen for det? Er du 100% bare et unikum, der sådan for min egen skyld? Eller er der nogen former for... Du var ude at besøge ham der, din mentor,
Phil, ja. Kæft, det er et fedt hus. Ja. Mate, men hvorfor er det, at han ikke bare har et totalt middelmådigt hus, og så kommer man ud og besøger ham, og så er man der bare for hans hjerne? Der var en, der stillede ham spørgsmålet. Vi kørte efter aftensmaden. Mm-hmm. Så sad vi rundt om bålet i hans nedsunkede kæmpe bålsted. Kæft, det skal vi lige høre om det der. Med lounge-musik ude i buskene og lys op på træerne og sådan noget. Ja. Man kommer bare i send. Nå, så kørte vi sådan en lille mastermind til sidst. Sådan lidt en open mastermind, hvor folk bare lige kunne få lov at dele noget fra dagene, og man kunne stille et spørgsmål til hinanden, og man kunne stille spørgsmål til Phil og sådan noget. Det var sådan lidt mere personligt. Og der var nemlig en, der spurgte, Phil, du har alt det her. Du har bilen, du har G-Wagon, du har Ferrari'en, du har et kæmpe hus på countrysiden, du har en gildesal med private chef i, du har det hele. Så hvad er det, der motiverer dig nu til at blive ved med at pushe på, blive ved med at søge nye højder, blive ved med at vækste, når du har gjort det? Du er færdig. Og der gav han faktisk også personen ret i, at jamen, han er slet ikke drevet af materielle ting, fordi hans drøm var at købe det hus der. Han har bygget hans drømmehus, og han har hans drømmebil. Det var ligesom den første vision. Dem har han tjekket af. Done. Og han sagde også, det er ikke spændende mere. Det er ikke sjovt for ham at gå ud og købe en ny Ferrari. Det får han ikke noget ud af. Så hans drive er meget mere på det der med purpose. Altså hans dagligdag skal give mening, og for ham giver det mening at hjælpe andre med at vækste, ikke? Og jeg tror måske det er lidt det samme for mig. At det ikke, jeg synes ikke det er et pres udefra. Jeg synes udelukkende det er et pres jeg selv skaber. Altså på mig selv. Men det der med han siger hans purpose. Ja. Du siger samtidig også, før han kom til det, faktum er i hvert fald, før han kom til det, så krævede det lige, at han havde sit drømmehus, og hans Ferrari, og hans G-Wagon. Jeg tror, han troede, det var det, der var, at det måske var de materielle ting, der drev ham. Men tror du ikke, han stadigvæk havde søgt de ting, velvidende om, at nu har han jo fundet ud af, at det slet ikke var så vigtigt. Men tror du ikke også, hvis han aldrig havde fået de ting, så har han stadigvæk søgt de ting? Jo. Det er sådan, som om det er sådan man har sådan en illusion om, at man skal have de der ting, før man er glad. Ja. Og hvis der er en, der kom, før han havde tænkt og sagde, du bliver ikke glad af det, så fuck dig, det ved du ikke skidt om. Jeg skal stadigvæk have den Ferrari, jeg skal stadigvæk have den G-Wagon, jeg skal stadigvæk have den nedsunkede... Det var pissefedt. Jeg tror det er fordi, jeg ved ikke om det er de materielle ting, der driver værket, indtil man kommer op på et vist niveau. Og så finder man ud af, når man har det, at det ikke er så vigtigt, og så sætter man mere pris på familie, fritid. Men vil det sige, at man først får den åbenbaring, når man kommer i mål med de her ting? Nej, jeg synes allerede, jeg har den. Er det rigtigt? Ja, så de der ting, jeg siger med bil og sådan noget, altså det er lidt mere lir. Det er ikke fordi, jeg har behov for det. Det er ikke, jeg synes, mit liv giver ret god mening, og jeg er et godt sted. Jeg føler ikke, at jeg først er en succes, når jeg kan købe en Range Rover kontant. Nej. Men det vil være et boss move, og det vil være sådan et skulderklap, at nu har jeg mulighed for at gøre det, men det vil ikke gøre mig gladere af, at jeg gør det. Det er jeg sådan ret overbevist om. Meget kort vej måske. Lige fedt de første 3 måneder, man kører rundt, ikke? Ja. Og så bliver det også bare en bil. Så jeg synes egentlig ikke... Nej, altså igen, jeg kobler det tilbage til friheden. Jeg tror, jeg sætter rigtig meget pris på friheden og fleksibiliteten. Og så længe jeg har den, så er jeg et rimelig godt sted. Ja. Så du ser ikke det, han har, som værende noget, der sådan er noget, du gerne vil? Jeg kan godt tænke mig at få basen, det har vi snakket om i en anden episode også. Jeg kan godt tænke mig at få huset som sådan en base, familiebasen, hvor at man virkelig kobler af. Okay, men det jo... Og det har jo ikke noget at gøre med, hvor stort huset er. Men den skal have sådan en vibe, og den skal have en varme til, så den skal have noget sjæl, og den skal have noget et eller andet. Ja. Men det er jo ikke, om det er 120 kvadratmeter, eller om det er 300 kvadratmeter. Det er jo ligegyldigt. Nej. Jeg tror bare, det er fordi, der er noget, der er associeret med, hvis du har et navn, hvis du har succes inden for et eller andet. Og hvis du dare I say, er noget. Hvis du har succes, så er der en forventning om, at du måske kører i en fed bil, eller du i hvert fald som absolut minimum har et fedt hus, eller et eller andet. Og hvis du ikke har det, så er det lige før, at så er det en statement. Så er det sådan som om, at du ved, ligesom man siger, Mark Zuckerberg, han går kun i det samme tøj. Ja. Så er det som om, det er en statement, han har taget. Han har taget et aktivt valg om at gå i nederen tøj, og så er det cool. Han underspiller sig selv med vilje. Ja, måske. Det kunne godt være, at han bare går i det tøj. Altså, eller bare fucking ikke giver en fuck. Ja, men det er som om, han tager, at folk kan kun forholde sig til, hvis man har succes, at man enten har det, de forventer. Gucci, det store hus, eller det absolutte modsatte. For så kan de bedre forholde sig til, at han er bare ikke materialistisk. Det er ligesom om, der er ikke en in-between.
Ellers så kender folk den bare ikke. Men det er jo det, der er underligt. Det er, at folk har en eller anden forventning om, man er på en vis måde. Og jeg tror, der er mange folk, der tapper ind i den der med, men hvis jeg har det og det succes, og hvis jeg har det og det image og så videre, så skal jeg ligeledes også leve op til folks forventning om, at når jeg parkerer på parkeringspladsen, så er det en fed bil. Eller når de kommer hjem og besøger mig, så er det et fedt hus, eller et eller andet. Alle de der folk, som er de store personligheder, og som er kendte, David Beckham og så videre, de har jo også, de lever jo 100% op til forventningen. Ja, det gør de. De har de sygeste huse nogensinde. Men hvis de havde nok i mindre, så havde de jo måske fået mindre. Ja, det er nok det. Jeg tror også, tror du ikke, det er et floating target? Så hvis man har mulighederne, så udnytter man også de muligheder, man har. Og så bliver standarden bare sat lidt højere. Altså hvis man kan, hvorfor så ikke få huset med swimmingpoolen? Folk kan jo godt lide en swimmingpool og hoppe i den. Men tror du ikke, når du ser det, når du besøger Phil Graham, så får du et nyt target. Du får i hvert fald hævet barn for, hvad kan det lade sig gøre. Man bliver i hvert fald motiveret for at gøre mere, for at få mere. Lad os sige, at han har et hus, der koster 50 millioner. Ja. Og man siger, det er måske også lidt højt sat. Bare jeg kan få et hus til 20 millioner. Ja. Og så bruger man hele livet på ikke at få det hus. Ja. Altså, du ved, der kommer det der chase. Der kommer en eller anden form for chase, hvor at... Det er chasen, der er sjov. Men det tror jeg ikke, det er for alle. Nej, jeg tror, der er mange, der først har en følelse af, at de får succes, når de har... Fordi hvorfor køber folk ellers for tidligt store biler? Hvorfor køber folk for tidligt store uger i et hjem, de egentlig ikke har råd til at bo i? Altså, hvorfor er det, folk gør det? Det er 100% for at imponere folk, som giver en fuck for dem. Ja. Det er så dumt. Det tror jeg, der sker rigtig meget af i alderen 30 til 60. Dude, kan du huske, hvor meget man brugte, hvis man kunne købe noget designertøj i folkeskolen? Yes. Et Gucci-bælte til 1500. Det var fedt. Det var så dumt. Ja, men det er jo det. Og det tror jeg fortsætter op i 30'erne. Hvorfor er der så mange 30-årige, der render rundt med et fucking Rolex-ur? Det er kun for at få kommentarer fra andre. Ja, og det er ligesom om det stopper, føler jeg, når man rammer 60 måske, når man begynder at se sig selv som værende gammel, eller sådan, du ved, så er man sådan ældre, ikke? Så er man sådan, nu er det ikke så vigtigt længere. Måske. Men jeg tror, der er meget chase. 100%. Vi har ramt den der forventningsperioden, hvor at man skal gerne have opnået et eller andet med sit liv, et tidspunkt imellem alderen 30 og 60. Ja. Om det er økonomisk, eller om det er arbejdswise, eller om det er image, eller hvad fanden det er, ikke? Jeg tror faktisk helt ærligt, hvis jeg nu kun var startet for 2 år siden, så tror jeg vil have mere stress på. Ja. Altså, det der med, jeg tror godt, jeg ville kunne føle mig lidt bagud, hvis jeg var lidt ny i alt det her selvstændige liv, og man egentlig har en kæreste, der også gerne vil have, at man får et hus på et eller andet tidspunkt, og man har ikke mulighederne, fordi man lige er startet, man tjener ingen penge, og man lever meget af rugbrødsmad og sådan noget. Altså det der liv, jeg havde de første par år herovre, hvis jeg skulle have det nu, altså jeg vil nok gøre det alligevel, men... der kunne man godt have en følelse af, at man ikke man var bagud. Jeg tror godt, jeg kunne føle det, hvis mine venner begyndte at købe lejligheder, og de kørte i en lidt større bil, og jeg så boede og delte værelse med en på 20, fordi det er det, jeg havde råd til. Ja. Det tror jeg godt kunne skabe lidt stress. Ja, ikke også? Jo, det tror jeg. Så det er en ting, der eksisterer. Men jeg tror, hvis jeg kender min egen personlighed, så vil jeg netop bare tabe ind i den livsstil, og så vil jeg bare fucking own it. Det er bare sådan, jeg bor her. Bare vent. Men det faktum, at det er sådan en hustler mindset. Ja, men det faktum, at du også kunne se dig selv have det på den måde, det fortæller mig, at det er en ting, fordi at du er måske exceptionel i det der. Og jeg skal også være ærlig at sige, altså nu ved jeg godt, det er mig, der sådan lidt stiller spørgsmålene her, men jeg har det også super godt. Altså jeg har heller ikke noget stress. Men vi kan godt lige vende den over til dig, fordi nu fik vi ikke snakket så meget om det. Nå, men det er fint. Men inden vi gør det, så klapper vi lige herovre. Lad os lige klappe, ja. Og klap betyder bare. Men nu fik vi slet ikke snakket så meget om dig. Nå, men det er altså, vi skal snakke lidt om os alle, om os begge to. Vores narcissistiske personlighed kan blive stimuleret. Nej, men hvorfor stiller du egentlig spørgsmålet? Er det fordi, du har taget dig selv i at være sådan lidt, fuck, alle mine venner i Jylland har store range? Store ranges? Nej, grunden til at stille spørgsmålet var, fordi vi netop havde rigtig meget tid, hvor vi snakkede rigtig meget sammen, August og jeg, i bilen, omkring de drømme og ting, som vi gerne vil sammen. Altså det, som vi godt kunne tænke os at skabe sammen i forhold til et hjem og familie og alle de ting. Og jeg kan mærke, at Augusta er et sted også, hvor hun vil også rigtig gerne nogle ting. Jeg er slet ikke i tvivl om, at hun kommer til også at
gøre nogle store ting, fordi hun har helt... Jeg kan bare mærke, kender du det, når man er sammen med folk, hvor man kan mærke, at de kan noget ekstraordinært, det er jo noget, der er faldt for ved hende. Det er sådan hendes menneskelige evner og sådan noget. Ja. Jeg tror, hun kunne blive en rigtig, rigtig god leder. Hun er sådan god til, at alle i rummet har det godt. Ja. Men jeg kan også mærke på hende, at det er også, hun vil også gerne noget ekstraordinært. Ja. Altså det kan jeg bare mærke på hende. Ja. At hun er sådan... Og det er, om det er et pres, eller om hvad det end er, så ser jeg det kun som en positiv ting. Mm. Men jeg sidder også og reflekterer over, at du ved, jeg har aldrig haft den følelse, men det var også, fordi man startede i en alder af 20, 18, 19 år med at være selvstændig, og det i sig selv var sådan, det var sgu ikke ret mange, der var. Nej. Og nu har man været det i 10 år, og nu er man et sted, hvor at, du ved, man klarer sig godt i forhold til sin alder. Mm. Men selvom vi klarer os godt i forhold til vores alder, så er der også folk som Hormozy. Der er folk, der er 1000 gange længere foran. Ja. Så hvorimod, at når man er i sin start 20'er og så videre, så er man sådan, okay, der er ikke så mange at sammenligne med. Bare det, at man var selvstændig som 20-årig. Ja, det var lidt badass. Det var sådan, Jesus Christ. Selvom man tjente 150.000 om året, så var man bare sådan, fuck it. Ja, så er man stadigvæk the boss. Så der kommer der også et niveau af nu, at hvis jeg er ærlig, så tror jeg, at jeg også tænker sådan lidt, okay, nu har jeg gjort det i 10 år. Mm. Og jeg er ikke utilfreds med, hvor jeg er overhovedet. Men jeg vil gerne være et andet sted om 10 år, end hvor jeg er nu. 100%. Kan du følge mig? Ja, det vil jeg også gerne. Og 10 år kan gå stærkt, har vi jo fundet ud af. De sidste 5 år er i hvert fald gået sindssygt stærkt. De sidste 5 år er stukket helt af. Det er jo det. Så man ved også, hvor stærkt det kan gå. Jeg har ikke et pres for omverdenen, men jeg har et pres for mig selv, at jeg er sådan, okay, men jeg har også nogle ambitioner og nogle forventninger til mig selv, om hvor jeg godt kunne tænke mig at være. For jeg kunne nemlig også godt tænke mig at have den der økonomiske frihed. Jeg kunne godt tænke mig at, som jeg sætter ord på, hvis jeg får en spontan idé, som du ved, jeg er, spontanitet, og hvis jeg vil gerne bo der, og jeg vil gerne, du ved, så vil jeg gerne have mulighed for det. Ja, du kan bare gøre det. Jeg kan bare gøre det. Det synes jeg kunne være et fedt liv. Så man ikke altid skulle tænke, så skal jeg spare op i 8 år, for at kunne gøre det, eller så skal du ved. Men, og der kan jeg godt mærke, at jeg da i hvert fald sådan har taget beslutningen med August om, okay, vi skal til at spare nogle penge sammen. Vi skal til rent faktisk på et eller andet tidspunkt i sit liv, bliver man nødt til at stoppe op og sige, okay, nu skal vi til at spare nogle penge sammen, for jeg har hele tiden levet, som du har sagt. Jeg vil ikke mangle noget. Nej. Folk, der kender mig, ved, jeg er ikke nærig. Jeg vil hellere være ham, der giver, end ham, der ikke giver. Hvis jeg har lyst til at tage i biffen en onsdag, så gør jeg det. Hvis jeg har lyst til røde bøffer en onsdag, så gør jeg det. Hvis jeg har lyst til rødvin onsdag, så gør jeg det. Altså, du ved, der er ikke nogen ting, hvor jeg sådan sparer, faktisk. Nej, du gør ret meget, hvad du har lyst til. Fuldstændig, hvad jeg har lyst til. Ja. Fordi at det er jo sådan, jeg godt kan lide at leve. Men der kommer bare en side, når man godt kan lide at leve sådan, så sparer man bare ikke lige så mange penge op, som hvis man tænker, det kan godt være, vi bare kan se en film derhjemme i aften. Ja, præcis. Og bare spise noget hakket oksekød, i stedet for at skulle ud og spise stor steak. Og, du ved. Så, og det er faktisk første gang, at jeg er begyndt at sådan at tænke, det kunne godt være. Lidt længere briller på. Ja, hvor jeg har bare hele tiden tænkt, jamen jeg vækster bare så hurtigt, at selvom at jeg er ligeglad, så er der nok. Så er der stadigvæk nok. Men man kommer bare til et punkt, hvor man sådan, hvis man lige pludselig så sig selv et scenarie, hvor man havde børn. Gud forbyde man får børn, og første gang er det tvillinger. Så er det sådan, du ved, what, okay, der skal være noget økonomisk overskud, så der er det ikke bare ens egen røv, hvor man bare, jeg kan bare leve havregryn i måned. Det kan børnene sgu ikke bare. Altså, nej, de skal lige skiftes. Så jeg skal da være ærlig at sige, at for første gang er jeg sådan begyndt at tænke, okay, det kan godt være, at man bliver nødt til kortvarigt og sænke, hvad det betyder for en at have frihed. Det er også fordi, friheden det er en meget short-term frihed, som så er bekostning på long-term frihed. Så jeg tænker, at du vil have ret nemt ved at omstille dig, fordi du gør det for the greater good. Ja, 100%. Jeg kan egentlig godt lide tanken om, at man går sammen med sin partner. Det tror jeg faktisk, der er for få, der gør. Og så bliver enige om, hvad er det egentlig, vi gerne vil. Det er det, vi lige har gjort. Ja, sammen. Ja. Fordi jeg tror, der er nogen, der bare kører sådan lidt på automatik, og så køber bare huset og får familien og sådan noget, men man har måske aldrig rigtig sådan snakket med hinanden om, hvad er din målsætning for livet? Ja. Hvor vil du gerne være, når du er 40-50? Ja. Hvordan ser det liv ud? Frihedsmæssigt, jobmæssigt, pengemæssigt. Og så sørge for, at man er sådan lidt mere i synk, og så faktisk sætter stepsene ind, så man arbejder sig hen mod det stille og roligt i fællesskab. Det gør mig Anne også. Altså vi har en ret klar fælles vision om, hvad der skal ske, for eksempel når vi gerne vil købe hus. Altså, vitterligt,
det er det første gang, jeg nogensinde har haft det med en partner. Ja. Det har jeg aldrig gjort før. Fedt. Vi sad vildt, vi har lige Yosemite, og vi tog en morgentur, hvor vi var ude at køre, og vi skulle lige have en kop kaffe, for der var ikke noget kaffe. Kørte vi ud og fandt en café, og så kørte vi op, så holdt vi sådan et sted, hvor der var smuk udsigt, og så faldt vi bare at snakke. Sad bare i bilen og sådan og snakkede omkring, hvad vi egentlig ville, og hvad skal der ske efter ferien, og så faldt vi snak om det der med sådan, og satte sådan en fælles mål omkring, okay, men hvis vi nu gør sådan og sådan, og sparer sådan og sådan op, jeg kommer selvfølgelig også med den der, men altså, du skal vide, hvis man lige tager på rådhuset, så er der udbytte, og det er så dobbelt op. Har du også snakket? Det er 80.000 næste gang, ikke? Er det 80? Det er 80. Og så gange 2? Gange 2. Nej, så er det 140 ud eller sådan noget. Du kan spare nogle penge op på årsbasis nu. Det var derfor, du sendte mig en besked på fan med det der udbytte. Nå, men det er bare sådan, hende og jeg, vi brainstormede bare sådan, okay, hvis vi snakker fremtiden, okay, så vi 2 gange udbytte, banken lægger så mange penge til siden, sådan, okay, så vi vil potentielt kunne spare privat 1 million op rimelig hurtigt sammen, hvor vi sådan, okay, ja, skal vi kigge den retning? Altså skal vi, det er bare første gang, kan jeg mærke, men det er også det mest seriøse forhold, jeg nogensinde har været i, så det, for mig set er det også sådan, det giver måske god nok mening det første nu, det virkelig kommer, at man kigger den retning. Sådan en naturlig step på et eller andet tidspunkt, tænker jeg. Ja. Det der, man bliver jo også, altså når man ligesom har fundet en partner, man tænker, det er sgu for life det her, agtigt, ikke? Ja. Så er det jo også fedt at blive en form for team, altså derhjemme. Præcis. Man har jo så hver sin arbejde og hver sin økonomi og sådan nogen, men derhjemme har man, der er det teamwork, der har man så sit andet arbejde, som hedder, at vi skal få hverdagen til at hænge sammen, og vi skal arbejde hen mod vores mål, fælles mål og sådan noget, ikke? Og det kunne være, fælles målet var, at man vil have 3 ferier med familien hver eneste år, med børn. Ja. Det kunne også være, målet var, at man gerne vil have huset, hvor alle kan få et værelse, plus man kan have gæster, du ved, det skal være et hus med 6 værelser, fordi bedsteforældre skal kunne bo der. Det kunne også være et mål, men altså det er sådan, hvis man aldrig fortæller de der ting, så tror jeg også, der er mange, der går skævt af hinanden på et eller andet tidspunkt. Så er det sindssygt vigtigt. Fordi hvis den ene lige pludselig siger, skal vi ikke købe et større hus? Jamen, så skal vi lige fyre den her opsparing på 500.000 af. Det har jeg ikke lyst til. Jamen, det kunne jeg mega godt tænke mig. Hvor det sådan, så der kan hurtigt komme nogle kontroverser, hvis man ikke er enig om, hvad man skal. Ja. Hvor penge kommer i klemme og alt sådan noget, ikke? Ja, præcis. Ja, hvor økonomi, hvis man kan sætte det som sådan et fælles mål om, okay, vi bygger det her op sammen. Og hvad man så hver især gør privat ud over det. Altså, det er også hendes, jeg bruger bare Augusta som eksempel, hendes papfar, Henrik, han er økonom, og han ved en masse om økonomi, og Augusta fortalte en anekdote om, at hendes mor og hendes papfar, Henrik der, de havde fælles økonomi på et tidspunkt, altså 100% fælles økonomi. Ja. Og de fandt faktisk ud af, at det var ikke godt. Skal man ikke. Det var ikke godt. Og det vil jeg slet ikke gå i detaljer med, men det var bare sådan, det fandt de bare ud af, at det fungerede ikke, og nu har de grebet det anderledes an. Og det fungerer meget bedre. Ja. Så det der med, at man har hver især sin økonomi, men så har man et fælles projekt, som er, at vi begge to spæder penge i, og så finder man ud af, jamen, lad os sige, at der er Anne, og du tjener, lad os sige, bare et eksempel, du tjener dobbelt så meget som Anne. Så kunne det være, at du også lader dobbelt så meget til side hver måned, og det er jo fair. Altså, fordi I er en familie, og det er sådan, det er. Ja. Og så må man sådan, okay, men så vores projekt er at bygge den her konto sammen. Og hver gang du kan se, Anne, hun har overført 1000 mere den her måned til den konto, det er næsten sådan en kærlighedshandling-agtig. Sådan, okay, du investerer i vores fælles projekt. Fedt. Ja. Altså, så bliver det lige pludselig ikke en selvfølge, at alt du ejer går til os. Nej. Nej, det er faktisk lige pludselig en gestus, hvis Anne lige pludselig kan se, du har lige overført lidt mere til fælles konto. Det er sådan en måde, du kan være lidt høj i hatten den måned. Det er sådan, okay, har du flirter nu? Altså. Ja. Økonomisk flirt. Jamen, du ved, det kan jeg faktisk godt lide, den model. Ja. Også, jeg tror, alle har behov for at have en slat penge, som de kan bruge på lige præcis det, de har lyst til. Ja, jeg skal ikke fucking blande mig i, om hun får lavet negle og vipper og sådan noget. Så lad os sige, afhængig af hvad folks budget er, men hvis du altid ved, jamen 3.000 kroner er mine penge hver måned, det er mine penge. Om jeg så køber en taske til 3.000. Cocktailpølser. Eller cocktailpølser hver dag. Eller jeg tager ud og spiser sammen med en veninde og bruger 3.000 på det. Ja. Det er lige meget. You. Fordi alt andet er sat i system. Altså, læste en bog faktisk med en, der hedder Ramit, som er sådan en økonom også fra sådan en bestsellerbog. Og han snakker meget om sådan nogle money dials. Så man har ligesom et cirkeldiagram med nogle slices på. Trivial Pursuit slices. Og man skal bare finde ud af, hvordan det money dial ser ud for hver enkelt person. Så der er nogen, der gerne vil have mange penge på det her, og så er der nogen, der gerne vil have mange penge på noget andet. Og så tingene skal selvfølgelig være automatiske, så husleje, faste udgifter og sådan noget, det skal jo spredes ud.
De penge, der så er tilbage, skal man bare finde ud af, hvad kan man allerbedst lide at bruge penge på. Så bare bruge endnu mere på det. Ja. Men så alt andet skrue voldsomt ned for det. Ja. I stedet for at bruge moderate penge på alting. Så man nu rigtig godt kan lide at købe tøj, så køb bedre og dyre tøj. Men så skrue voldsomt ned på takeaway eller et eller andet, hvis tøj er det vigtigste. Præcis. Eller omvendt, ikke? Ja. Så man ligesom indretter sit liv efter at kunne bruge de penge, man har lyst til, på de ting, man har lyst til. Ja. Ja, det synes jeg giver meget god mening. Altså helt vildt. Ja. Og altså det er jo også det, der... Økonomi er en sjov størrelse, for jeg føler, at der er mange, der sådan ikke vil snakke om økonomi, og der er mange, der sådan... Det er sådan et tabu, der er sådan lidt... I hvert fald, der er nogen, der sådan, hvis de ikke helt er der, hvor de gerne vil være, men hvor jeg tror, at den største måde at komme i mål med økonomi, det er jo ved, at man bare er 100% ærlig og transparent over for sig selv, og så sådan, okay, det her jeg er, det her det er, hvad jeg har sparet op, det her det er mine udgifter. Hvad er første trin for, at jeg kan bare have lidt mindre udgifter og spare lidt mere op, så jeg kan komme hen i den retning, jeg gerne vil. Ja. Men det tror jeg, der er mange, der har rigtig svært ved. Folk laver ikke budgetter, de laver ikke automatiserede processer. Og folk bliver overrasket over, hvor mange penge de har, hvis de sætter det i system. Jeg vil godt vide med, hvis folk tog... nu er vi næsten i slutningen af november. Ej, lad os bare tage sidste måned, så der ikke er julegaver eller noget inde i billedet. Hvis man laver en udskrift fra sin netbank 1. oktober til 30. oktober, og så sætter du bare lige en overstregningstus på alle de der småkøb, der sker igennem måneden. Så stærkt. Easy 1-2.000. Ja, hver måned. Bolle med ost. Lige ind og hente en Pepsi Max i en kiosk. Så skulle man lige have en proteinbar på tanken. Ja. Så fik man lige et par øl med gutterne. Så hurtigt, dude. Ja. Hvis man var... årsbasis. Ja, prøv at tænke på årsbasis. Hvis jeg bare skulle gengive, hvor meget jeg havde brugt sidste måned, ligesom at track kalorier det her, så kunne man godt være sådan, hvorfor fanden taber jeg mig ikke? Jeg spiser 1.500 kalorier. Men gør du virkelig det? Har du vejet alle ingredienser i en hel uge for at se det? Du har fået meget mere. Ja. Du kan ikke eyeball, du kan ikke vurdere det. Nej. Du er så dårlig til det, og det er fuldstændig det samme med økonomi. Så hvis man skal finde penge, så er det bare at gå detaljeret til værks, indtil man har lært det, og så kan man så slippe det lidt igen. Jeg har ikke engang selv gjort det, men jeg tror, jeg vil blive overrasket over mig selv, hvis jeg gjorde det. Ja, kæft, man, når mig er ude og gå en tur. Hvis jeg lige er tørstig, ind i en 7-Eleven og give 28 kroner for en Pepsi Max, og 28 kroner for en e-kilde. Det er 56 kroner. Og det gør vi bare, uden at tænke, blinker engang. Ja. Men det er så også det, jeg mener med frihed. Det gider jeg ikke gå op i. Jeg gider ikke gå op i, om jeg køber en iskaffe til 55 kroner. Nej. Jeg kunne give en fuck for det. Men hvis man virkelig ville spare så hurtigt op som overhovedet muligt, så skulle man jo prøve at se, hvor mange af de her småbeløb kunne man egentlig fjerne. Eller hvor hurtigt kunne du tjene dem i den anden ende. Det tror jeg så også, folk er dårlige til. Jeg har haft rigtig mange snakke med Anne omkring, også hvad jeg har læst mange bøger om økonomi og sådan noget. Men jeg havde meget en snak med Anne om, at ude på jobmarkedet er folk også dårlige til at bede om det, de gerne vil have. Så vi har haft mange snakke om lønforhandlinger, og hvordan man går til dem, og Anne er allerede langt højere end mange af hendes kollegaer, selvom nogle af dem har været der længere tid, eller har højere stillinger. Okay. Og det er bare sådan en lille ting, fordi folk ikke tør at gå ind til chefen og så sige, jeg synes, jeg er det her værd, på grund af de her ting, så jeg vil gerne have 5.000 mere. Ja. Det er der ikke særlig mange, der tør. Nej. Anne, hun har gjort det et par gange nu, hun har fået det hver gang. Måske ikke det, hun bedte om, men sådan deroppe af. Ja. Så det er også nogle gange nemmere at tjene 5.000 mere om måneden, og så være ligeglad med kafferne, end at gå og spare i de der småbeløb. Ja, det er også noget, jeg tit tænker. Det er jo også det mindset, du har haft. Jo. Jeg tjener bare flere penge, så det er ligegyldigt. Så det kan man jo også. Hvis du så gør begge dele, så går det rigtig stærkt. Men man kan så, man kan stadigvæk godt have dårlige vaner og ting, som det ikke er nødvendige. Altså, fordi hvis man har kaffen derhjemme, så behøver man ikke at købe den, når man er ude at gå. Altså, det er man fucking tage op med hjemmefra. Hvor meget Monster og kaffe køber vi ikke? Og sådan det er så rigtigt. Ja, jeg synes, det er interessant. Jeg synes faktisk, økonomi, det er ret spændende. Ja. Jeg kan rigtig godt lide det. Hvis du skulle... I økonomi, når det kommer mellem du og jeg til økonomi, så tror jeg, at det, som du og jeg begge to er gode til, det er, at vi ved, at vi har en knap, vi altid kan skrue på, hvis vi vil lave mere. Og det er en evne til, at man har ikke en begrænsning, der hedder, jeg ved ikke, hvordan jeg skal tjene pengene. Du og jeg ved begge to, okay, hvis vi skal tjene flere penge, så er det sådan, at vi gør. Så er det her, jeg går på kompromis med. Og vi ved også begge to, hvordan man kan spare, så man kan hurtigere. Og jeg tror nogle gange, at økonomi, det der giver stress, det er, hvis du ikke ved, hvordan du kommer ud af den situation, du står i. Ja. Hvis du har svært ved at se enden på det, hvis du har svært ved at se, hvordan skulle jeg kunne få en bedre position. Fordi så kan det være, folk, så bliver jeg nødt til at tage en uddannelse, det tager mange år, du ved, det er meget langsigtet. Hvor at jeg synes jo også, at have det godt økonomisk, det var noget, der slår mig. Det er jo også
være velvidende om, at man kan bare lige trykke på de her 3 knapper, og så optimerer man en del. Fordi du og jeg vil jo begge to kunne skære ned for iskafferne, skære ned for de der ting, og så vil man hurtigt kunne spare nogle penge op, stå i en bedre position. Eller til mere arbejde ind. Altså, ja, det er hårdt, men man ved, hvad der skal til, man ved, hvad der skal skrues på, for at man kan tjene flere penge. Ja. Så det er jo egentlig også måske det, som økonomi er, det er jo, at folk måske, der stresser over økonomi, er det også nogle gange, fordi man ikke ved, at man får sig ud af den situation, man står i, man ikke er glad for at være i. Ja. Og kende svarene, frem for at sådan, det handler ikke nødvendigvis om at have pengene, det handler om, at man skal bare være velvidende om, hvad skal der til for at komme der til. For jeg behøver ikke nødvendigvis at have en stor opsparing, hvis jeg bare ved, når jeg omsætter det her, jeg tjener så meget, så hvis jeg bare gjorde det der i den der periode, så kunne jeg spare de penge op. Det tror jeg. I hvert fald det er sådan, jeg har det. Jamen det kan godt være. Jeg tror, nu arbejder jeg jo med vægttab også. Og en af de første ting, når man skal i gang, det er jo at blive bevidst. Ja. Jeg tror også, der er nogen, der er bange for at blive bevidst om, hvor dårligt det står til økonomisk måske. Og det er ikke sjovt at få den lussing og indrømme over for sig selv, at man overhovedet ikke har styr på det. Nej. Og så acceptere det. Ja, det er rigtigt. Og så være sådan, okay, I fucked up, og det her, det sejler fuldstændig. Man skal jo først have overblikket, og så først derfra kan man begynde at lave ændringer, ikke? Der tror jeg også, der er nogen, der man lader det bare stå lidt til, for det er rarere. Lidt ligesom, hvis folk vejer for meget, jamen, de kender det. De kender maden, de kender at søge comfort i det og sådan noget. Så hvis man giver op, så kommer man tilbage til det, man kender, det der er rart. Short term. Long term vil det altid være noget lort. Det er lidt sjovt. Det tror jeg godt kunne være det samme med økonomi. Det ser man jo også i de luksusfilmer og sådan noget. De køber bare mere og mere gæld. Fordi det er nemmest ikke at forholde sig til, at man skal betale dem tilbage, og du ved sådan noget. Og det bliver bare værre og værre og værre. Ja. Der tror jeg, man skal gå helt offensiv og så bare sige, jeg sejler fuldstændig. Gud, nu ringer den her. Jeg sejler fuldstændig, og jeg skal have et overblik, ellers så har jeg brug for hjælp. Det tror jeg, man skal finde ud af. Ja, det tror jeg ret. Hvis man skal lave en anden form for opsummering, bare for at komme tilbage til spørgsmålet, så vi ligesom kan sådan lige sætte en sløjfe på det. Kom vi i mål med spørgsmålet. 10 års jubilæum, hvad? 10 års jubilæum. Vi snakkede om 10 års jubilæum, og i stedet for at snakke om, hvad vi har lavet de sidste 10 år, fordi det kan man sgu fandme også finde ud af i mange andre podcasts. Ja. Og det ved folk godt lidt, hvis de følger med. Men så kommer vi ind på det her med, men er der en eller anden form for forventning om, at man skal være et vist sted, når man har været i sit erhverv i 10 år? Ja. Og så tog vi så den økonomiske side. Er du... Nu kender jeg godt svaret for helvede. Men altså, det gør folk ikke jo. Nej, er du et sted, hvor du er tilfreds? Så skal du være helt ærlig. Ja. Så skal jeg nok også svare på det bagefter. Er du tilfreds med, hvor du er økonomisk, i forhold til, at du har været i faget i 10 år? Ja. Okay. Hvad gør du, siger det? Jeg er allerede meget længere, end jeg troede, jeg ville være, da jeg startede. Okay. Så hvis jeg kobler det helt tilbage til, hvorfor jeg valgte at gøre det, og hvad mine krav var dengang, det matcher man selvfølgelig også til ens livssituation, men jeg var jo vitterlig sådan, hvis jeg bare kan betale mine regninger og få mad på bordet, så vil jeg fucking elske at leve af at træne folk. Ja. Og hvad, jamen dengang, det ved jeg ikke, det var måske 20.000 om måneden før skat. Det var nok. Ja. Det var jo drømmen. Den nåede man jo. Ja. Og så resten har jo bare været lir. Så jeg jo, altså jeg synes, jeg har gjort ting, som er langt ud over, hvad jeg nogensinde havde forestillet mig for 5-6 år siden. Nu bliver barnet bare skubbet og skubbet. Fordi jeg er drevet af vækst. Men jeg synes, jeg er ret godt tilfreds med, hvor jeg er. Jeg kunne sagtens have taget nogle valg, som havde gjort, at jeg var kommet hurtigere frem. Men så havde det været på bekostning af noget andet, jeg rigtig godt kan lide. Okay. Så jeg har brugt meget tid på rejser, brugt mange penge på rejser, købt en lejlighed, det kunne jeg også have ventet med. Ja. Så havde jeg haft mange flere penge stående, og som man kunne have brugt, og så kunne man godt have været hurtigere fremme, men for mig handler det ikke nødvendigvis om fart. Jeg kan også godt lide at have det godt undervejs. Så jeg vil gerne vækste, men jeg vil heller ikke gå 100% på kompromis med min livsstil. Nej, så jeg er sådan rimelig godt tilfreds. Jeg synes, jeg har en okay frihed. Jeg synes, jeg tjener de penge, jeg skal, for de målsætninger, jeg har for de næste års tid. Mm-hmm. Og det er sjældent, jeg offrer mig i forhold til... altså det er sjældent, jeg vælger virksomheden over andre ting. Okay. Altså jeg synes, jeg har mulighed for at deltage i alt det, jeg gerne vil deltage i, uden at jeg føler sådan, jeg bliver nødt til at melde fra, fordi jeg lige skal klare det her. Det er ikke særlig tit, jeg står i sådan en situation. Jeg er klar til at gøre det, men oftest er det ikke nødvendigt. Okay. Ja, så jeg synes, jeg er et godt sted.
Ja. Og det kan være, at jeg skal stille et spørgsmål bagefter. Hvis jeg skal... Jeg kan jo spørge dig om det samme, medmindre du gerne lige vil følge den op med noget. Nej, det er fint, jeg kan godt svare på det samme. Ja, fordi du har ret i 10 år er lang tid, og der er måske nogen, der tænker, hvis man bruger 10 år på at være selvstændig, så er man bare millionær. Ja. Okay, så jeg vil gerne svare, det synes jeg ikke er. Okay. Men det er fordi, at jeg går mere på kompromis, end du gør. Ja. Altså 100%. Der er ikke så meget pleasure i mit liv, udover. Altså det er meget arbejde. Ja. Meget arbejde. Og jeg har også en anden form, jeg har en mærkesag, som er stor for mig, som er naturlig bodybuilding, som fylder rigtig meget, men det er altså ikke noget, jeg tjener penge på. Nej. Men jeg arbejder fuldtid på det. Så i forhold til, hvor meget jeg arbejder, hvor mange timer jeg arbejder, så vil jeg godt tjene flere penge. Ja. Men det er kun fordi, at jeg ved, hver gang jeg arbejder, så tager jeg tid væk fra familie, kæreste, venner. Og for eksempel, at jeg kunne komme til din fødselsdag. Ja. Det synes jeg var rigtig fedt. Og det er altså ikke fordi, at røvhul, jeg normalt ikke kommer til fødselsdag og sådan nogle ting, selvom det kan godt være, du tror det. Det er simpelthen fordi, at jeg så skal jeg betale med, at min mand der bliver ekstra lang eller andet. Altså, der er bare rigtig meget arbejde. Og jeg tror, at da jeg var 20 år gammel, der havde jeg måske en idé om, at hvis man arbejdede så meget, som jeg gør lige nu, at så ville det være en guldbelagt G-Wagon, man kommer kørende. Så skulle det vælte ind med dollars. og det skal jeg være ærlig omkring, at der er noget ubalance i mit liv, i hvor meget jeg knokler i forhold til... I virkeligheden knokler jeg bare for meget. Fordi hvis jeg, lad os sige, at jeg tjener 1 million mere, eller 2 millioner mere, nej, det er ikke nødvendigvis, at jeg vil blive mere glad. Det vil ikke være, du vil heller ikke kunne, du ikke kunne bruge dem på noget, fordi du er stadig låst i arbejdet på en eller anden måde, ikke? Ja, så det jeg så tænkte over, det var, så jeg et interview med Elon Musk. Fordi jeg tænker, hvad fanden er ellers en psykopat, når du kommer til at arbejde mange timer? Det er i hvert fald ham, han overgår mig der i hvert fald. Og så tænkte jeg ved godt, hvad du skal til at sige, tror jeg. Ja, ved du det? Bare kør. Nej, fordi så det jeg lagde mærke til, det var, at Elon Musk, han havde en periode, hvor at, jeg tror det var i 2020 eller 2019, hvor at Tesla var 1 måneds husleje for at gå ned og hjem, for at gå bankerot. Og nu står han her 5 år senere, og det er 1 trillion værd eller noget. Sådan helt han er fucked. Dobbelt så rig som den anden rigeste i verden. Han er verdens rigeste mand med længder. Ja. Men det, der var vigtigt, det var bare, at du hele tiden har dit mål for øje. Men det sidste, jeg har lyst til, det er at blive som Elon Musk. Ja. Sådan den måde, han er som person. Han virker socialt ikke som afstumpet. Og det er ikke den far, jeg har lyst til at være, som han har været som far, tror jeg. Så der er nogle steder, hvor at jeg tænker, okay, jeg kan blive motiveret af det, fordi det kan også bare være, at om 5 år, så ser situationen anderledes ud. Men jeg har ikke lyst til at være, som han er. Så derfor er jeg blevet nødt til at gøre op med mig selv på et eller andet tidspunkt. Ja. Faktisk mine værdier. Og det lyder stort, men det er jo, at lige nu, der prioriterer jeg min passion, som er at vækste naturlig bodybuilding og fitness i Danmark, og gøre det til et bedre sted, basically. Det er det, der er min vision med naturlig bodybuilding. Men jeg skal også bare huske, at der er sgu også andet ved siden af. Og det skal der også være plads til. Kunsten bliver måske at finde ud af, hvordan du kan gøre begge dele. Ja. Fordi det kan godt være, at det vil være nice, hvis jeg lige tjente et par millioner mere. Men det er måske ikke det faktisk handler om. Det handler om, hvor meget det koster. Det handler ikke om, hvor meget jeg får af det. Det handler om, hvor meget det koster. Giver det mening? Ja. Så ligegyldigt, hvor meget jeg tjener mere på det, så koster det stadigvæk for meget. Ja, det koster for meget tid. Det koster for meget arbejde, eller koster for meget offring. Eller... Ja, for det betyder faktisk også rigtig meget for mig at ses med mine kammerater. Ja. Det betyder faktisk også rigtig meget for mig at dyrke relationer. Men der var kun x antal timer i døgnet. Ja, så kan jeg altid komme ind og sige, jamen du kan bare uddele hjem. Ja, I was working on it. Det er også, det er ikke, det lyder meget nemt, når man siger det. Så ringer man bare til en og siger, hey, vil du ikke have de her 10 timer? Og så, der er jo indlæring, der er processer, de skal forstå. De skal lave fejl, man skal lære fejl, man skal holde møder med dem. Der er alt muligt. Man kan ikke bare gøre sådan der.
Nej, og det er også, der kan jeg også godt blive nogle gange lidt irriteret, når folk som kommer, altså skal jeg være ærlig, siger kloge på ens vegne, og sådan, du skal bare udvikle dig, du skal blive bedre til at tage imod hjælp, og sådan, thank you. Thank you for that tip. Altså, hvor det er sådan, der er bare mere til det. Thank you, Elon Musk. Ja, præcis. Altså, der er bare fucking mere til det. Altså, men det er det. Men så for at svare på de spørgsmål, så jeg tjener super fint, men kosten, alt det jeg har gang i lige nu, der er også noget wear and tear, der følger med, for sure. Ja. Som jeg skal, det kan godt holde til det lige nu, men jeg er ikke sikker på, at jeg kan holde til om 5 år. Nej. Men er din vision for 25 så at holde gang i alle projekterne, er det så at finde mere tid i 25? Eller er det først længere ned af vejen? Okay, min mission i 25 er at skabe større overskud, men ikke større omsætning. Ja. Og overskud i form af, at du måske arbejder mindre, har lidt mere fritid, eller hvad? Alle parametre. Bare alle parametre. Jeg skal tjene flere penge, men uden at omsætte flere penge. For jeg omsætter rigelige penge, jeg skal bare have mindre udgifter. Ja. Så det hele der skal lige skrues lidt på det hele igennem næste år. Ja. Og udgifter betyder også tid. Ja. Så det vil sige, som du siger, at der er rigelig vækst, og alting vækster helt vildt. Men hvis jeg bare arbejder også bare helt vildt meget mere, så sådan, er det så vækst, eller er det bare fordi, du har slidt dig selv mere ihjel? Ja, præcis. Vækst, hvad er vækst? Ja, man skal måle det inden for de rigtige rammer også, ja. Ja, fordi det der med, hvis man siger, jeg omsætter dobbelt så meget, jamen arbejder du også dobbelt så meget, ja. Har du så vækstet? Ja, præcis. Det er ikke sikkert. For meget mere søvn får du, og derfor jeg kun. Du ved. Det er bare meget mere input. Ja. Eller det er samme input og samme output. Fuldstændig. Det gælder om at have mindre input, højere output. Ja, præcis. I sidste ende i hvert fald, ikke? Ja, så det er bare det. For jeg har fundet ud af, jeg kan sagtens arbejde. Det er ikke et problem. Jeg kan godt slide mig selv ihjel. Kan vi gøre det smartere? Det kunne være fint. Ja. Så det sådan, må være målet for næste år, så. Har du et mål økonomisk? Ja. Økonomisk. Du behøver ikke at sætte tal på specifikt, men har du et mål, som folk kan forstå? Altså, hvad, ja, det har jeg. For næste år? Jeg havde et mål i år, efter jeg kom hjem på ferien. Mm-hmm. Der brugte vi lige 250.000. Ja. Så der var ikke så meget tilbage, da vi kom hjem. Men jeg havde et mål, da vi kom hjem til nu her, og jeg kalder det en skattekiste. Mm-hmm. Det er bare min erhvervskonto, ikke? Mm. Men en skattekiste forstået på den måde, at jeg vil gerne have, at min erhvervskonto er på et vist niveau, som minimum. Alt over det skal jeg bare bruge på at vækste og sådan noget. Men det skal være sådan en økonomisk ballast, for at man har ro i kroppen, når man tager tungere økonomiske beslutninger. At man ved, at der er nok at tage i nogle måneder. Så det er sådan en reserve, eller en eller hvad fanden man nu skal kalde det. Nå, den ser ud til at ramme. Så det er jeg glad for. Det var målet. Næste år er målet, og nu skal jeg lige se, hvordan jeg skal formulere det. Fordi målet er ikke at fordoble min omsætning, men målet er nok at vækste med i hvert fald 50%. Okay. Vil jeg tro. Ja. Ja, i hvert fald vækste 50%. Omsætningsmæssigt. Ikke på bundlinjen. Okay, hvor meget på bundlinjen? Hvis du vækster 50%, hvor meget skal du så stige på bundlinjen? Jeg kunne godt tænke mig at holde en bundlinje efter lønninger på 30%. Og min egen løn og alt, hvad der er. 30% øgning? Vækst? Så du... Nej, bare hold den samme procent. Så profit skal bare være 30. Jeg forstår. Så hvis væksten stiger 50%, så stiger profit selvfølgelig også. De 30%, hvis det nu var 100.000, så stiger den selvfølgelig til 150.000. Yes. Ja, så det er egentlig bare målet er at holde 30% profit, når jeg selv har fået løn, betalt alle mine udgifter. Så 30% bliver stående tilbage. I virksomheden? Okay. Er målet. Og så en omsætningsstigning på 50% kunne jeg godt tænke mig. Okay. Ja. Jeg har også nogle enkelte mål for de enkelte måneder, men det er ikke lige så meget. Hvad fanden svarer det til? Jeg kunne godt tænke mig at have mit bedste måned steg med også med 30-40%. Altså så jeg har et måned, der virkelig sådan, okay, det er første gang, jeg ser den mængde omsætning på 30 dage. Ikke? Så det er sådan lidt målet. Det er ikke sikkert, det er målet for hele året, men når jeg er i slutningen af næste år, skal jeg helst kunne se, at den stigning i omsætningen svarer til cirka en 50% stigning. Ikke? Så det behøver ikke at være 50% alle 12 måneder, eller sådan, hvis jeg sammenligner 24 med 25, behøver det ikke at være 50% stigning for hele året, men det er sådan, jeg skal bevæge mig hen mod, at slutningen af næste år, der svarer det til, at hvis jeg kører det niveau, så er det en 50% øgning fra 24. Okay. Giver det mening? Ja, det giver 100% mening. Ja, så det er målet. Det er et godt mål. Ja.
Jeg har ikke sat ord på, jeg har ikke sat tal på, hvor meget jeg vil stige næste år. Nej. Men min virksomhedskonstruktion er også helt anderledes nu, og det er jo, min omsætning er jo meget højere, fordi der nu er alle de coaches. Det er jo det. Vi har 5 coaches, som nu laver omsætning i ren fitness. Ja. Så det jeg skal, det er, jeg skal finde ud af, hvor meget har vi omsat i alt sidste år. Og så kan jeg, hvor meget overskud er der. Og så bliver målet så at sætte nogle mål. Det, ja. Men det kan jeg ikke sætte endnu, for det skal jo først, når jeg har haft det fuldt år med det antal. Ja, der er jo sket mange nye ting der, så dine tal er jo også helt fucked jo. Du kan jo slet ikke forholde dig til noget. Du har ikke noget at sammenligne med. Nej, jeg har intet at sammenligne med. Ja. Det eneste, jeg kan sammenligne med, det er, at mine udgifter er blevet meget højere. Grunden til det er fordi jeg har ansat Laura. Altså, skud til Laura, du gør et godt stykke arbejde, men du koster på penge. Ja, men det er jo også at investere i at få tid, kan man sige, ikke? Ja. Jamen det er det, og det er ikke at få tid, det er bare at kunne håndtere, at der er coaches. Ja. Det er spændende. Jeg glæder mig rigtig meget til 25, det kan jeg sige. Jeg glæder mig rigtig meget, fordi det er... Ja. Det har vi også snakket meget om i den her podcast, men det er virkelig, næste år kommer der til at ske nogle ting, altså som kommer til at være næste niveau, væk fra, at man bare er den lille enkeltmandsvirksomhed, til organisationsopbygning, og til at tage hele, hvad skal man sige, konstruktionen mere seriøst, og tænke mere sådan, okay, hvad skal der ske de næste 10 år? Ja. Det fundament skal bygges nu her. Ja, præcis. Og de første 10 år af vores karriere, der var det jo bare på os selv, få flere skills, blive bedre til alt inden for træning, salg, præcis. Økonomi, alt. Nu føler jeg, det spil er gennemført. Nu leveler man op til de næste årti. Og der skal nogle andre ting på plads, hvis man skal have friheden, hvis man skal have økonomien til at gøre alle de her ting. Præcis. Jeg synes, det er fucking spændende. Det er scary og stressende og alt muligt, men det er også virkelig fedt. Ja. Ja, enig. Meget enig. Skal vi stoppe den der? Lad os gøre det. Kæft en episode, en monster episode. Tak fordi I lyttede med til vores økonomisnak. Prøv at høre, den her den kommer op inde på økonomistudien på CBS, det er jeg sikker på. Fordi bare sige, hold kæft, det giver ingen mening. Det nu skal I se, hvad man ikke skal gøre. Tak fordi I lyttede med. Det var en fornøjelse. Husk Black Friday. Black Friday. vi skal tjene nogle flere penge. Ned i bunden, vi skal have nogle flere penge. BF 2450. BF 2450 på buildbydn.dk. Vi ses.